Velkommen til alle legender og alle der lytter til rejsen. Vi sidder lige nu på øh, en bodega ret tidligt på øh, på formiddagen på McClude på Instagram. Øh, det lyder som en rimelig heftig sætning til en øh, podcast, men øh, der er faktisk en grund til at vi er her, fordi at de fleste gange jeg har set min øh, næste gæst, der har der faktisk været øh, alkohol og fest involveret. Øh, Ja, det er jo der, vi har set hinanden mest, jo altid sagt hej til hinanden, og på en eller anden måde, så de fleste, jeg interviewer i min podcast, har en eller anden relation til, mm. så det er en meget god indgangsvinkel til, at samtalen kan blive god, fordi at der er en god vibe og sådan noget. Du har altid været i godt humør, altid været cool, altid imødekommende. Øh, når man tænker på, at masser af mennesker, der arbejder i underholdningsbranchen, kan godt være lidt højrøde, men højrødhed kommer jo tit af sådan en rigtig... Lav selvværd indvendigt, mm. så det, er sådan, det kommer hurtigt, viser i afgangse og sådan noget. Ja. Hvis du er chill med dig selv, cool med dig selv, så er du bare cool med folk. Præcis. Så øh, og til jer, der øh, hvad hedder det, ikke kan se øh, det her på YouTube, men hører det, så er det Andreas Jessen. Vi har inviteret en skuespiller og festminister og lidt og vær. <laughs> du laver øh, Du laver en masse ting jo, øh, og ja. har altid lavet det. Nå, men, øh, Andreas, øh, vi skal jo have en lang samtale om øh, dig. Ja. og øh, din rejse. Sjovt nok, at du opvokset i Søborg. Ja. Gladsaxe Kommune. Mm. Så ved du jo også godt, hvor jeg er opvokset hen. Det var øh, ude i Bagsvær, i et lille boligområde. Jamen, jeg, altså, jeg, jeg, ved i hvert fald, hvor Bagsvær er, ikke? Ja. Men det var væk fra byen. Ja. Jeg bevæger altså, mig altid kun ind af. og sådan noget, Søborg. Ja. Er du så tit i Ismaj reddet op? Øh, nej, for jeg har faktisk ikke været der, men jeg ved godt, at det er. Okay, øh, der er altid lang kø. Ja, det er der nemlig. men min mor bor i Jemdrup, så jeg kommer stadig derude. Mm -hmm. og besøger hende. Det er jo lidt af. Mm -hmm. uh, så jeg har godt bemærket, at Superhovedgade, den er begyndt at blive sådan lidt uh, poppen. Ja, den er blevet varm. Ja. I hvert fald Ismarød, det, det er sådan en <laughs> ting, man altid Hvad skal vi lave? Vi har ikke noget at lave. Det er corona, vi, skal, oh, vi tager en tur til Ismarød. Præcis. Uh, hvordan har det været? Uh, hvordan vil du beskrive sådan lidt uh, den, din barndom deroppe? Og sådan noget? Uh, jeg kender jo meget til det område. Yeah. Uh, så uh, det kan være, at der lige pludselig popper et eller andet spændende op jeg havde en god øh, barndom, synes jeg. Jeg gik på Budinge Okay. Ja, øh, hvor, øh, hvor, jeg var sådan skaterdreng i klassen. Det kunne godt have sin... Øh, det ved jeg også, du har snakket om i en af med dine Rune podcasts, Ja, med Rune Klipfær. Ja, med Rune Ja, okay, så fortæl mig lidt om det. Det kunne godt have sine udfordringer at være en buddingedreng i, i, øh, i skatertøj i den tid. I, øh, Ikke så meget mere, slut 90'erne. i den tid. Ja. Øh, så, så, der, jeg kom jo med sådan en øh, sådan en onsdags øh, ungdomsklub, der hed Quarks, mm. nede i kælderen på Buding kirke. Det var sådan 100 oh, meter fra vores hus. Jeg kan godt huske det. Ja, ja, der kom jeg jo hver. Jeg tror, det var onsdagen fra 9 til 11 eller sådan noget, og så var der fest. Og det var sådan. Det var, det var drengene med Buffalo's og Dynjakker og, og hele pivetøjet. Og så var vi sådan en lille håndfuld af skaterdrenge, som alligevel ikke helt kunne holde os væk, nej? for der var slikbar og søde piger. Øhm, så, øhm, men der var, det, der, der var der helt klart nogle... Øh, når <laughs> man fik nogle kommentarer med på vejen. Ikke? Ja. ja. Især på grund af det der med hængerøv og de der... Ja, det var de sgu ikke de med. Nej, det var sjovt, hvordan sådan, folk kunne blive så forarret og så sure over tøjstil dengang. Ja. Det gør man ikke så meget mere. Ej, jeg føler, at der er meget mere... Altså, når jeg ser de unge mennesker i dag, så tænker jeg, at <laughs> de er meget helt gammel, mere large. Når man siger de unge. Jamen, det er vi jo også, for ikke. Altså, vi er jo fint. men man er, 80, 80, man, så... Man er så hvor, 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 du føler de uh, Jeg er ja. 88. Jeg er faktisk lidt ældre end ja. Jeg er en gammel mand. Men man er jo egentlig så gammel, som man føler sig. Helt klart. I ens egen verden. Ja, ja. Men også hvordan du ser ud, jo. Vi, vi, lad, du kan ikke komme og sige til, at vi ikke ser yngre ud, end vi, vi er. Jeg havde faktisk troet, at du var yngre end mig. Ja, men jeg har fået, jeg har fået hele sommeren 25-26. det siger jeg også. Det plejer jeg også at blive skudt. Er du godt af det? Nej. Nej, Nej det, nu, ja, der var faktisk du... en for nylig, der, der, sagde, jeg tror, du er 26. Ja, men så bliver man glad, jo. Ja, det var det er <laughs> men, men, når du så siger, du er 32 til en, der er 20, så er, du, så er du jo gammel. Ja. Ja. Er man det? Ja. Du så kan du det... godt bare indse det. Du er lidt gammel, når du, altså, når du er fuldt 30. Jeg føler først, at man er gammel, når man får børn, men det har du også fået jo, så det er derfor, ah, du, er, derfor, du er gammel. Bro. Det er <laughs> det har jeg derfor, jeg holder, dig stadig, holder stadig ud. Ja. Ja, ja. Nå, men øh, <laughs> så de her, det her område og alle de jeg ting, hvad kan du bedst huske øh, fra det? Fra Søborg? Ja. Jamen altså, det var tiden på Budinge skole, som var, øh, som var sådan virkelig en, en jeg, jeg, havde sgu svært ved at, at, passe ind i det der øh, skolesystem. Øh, jeg var altid sådan en, der, var, der fik at vide til forældresamtalerne, at øh, fagligt går det skide godt. Jeg fik ekstra lektier og sådan noget, fordi det kunne jeg godt finde ud af. Og så kom der altid et kæmpe stort mænd. Mm. Øh, og det var nok, fordi jeg sådan... Altså, der var flere ting. Jeg tror altid, jeg har været sådan ret... Øh, jeg har ikke været konfliktsky, vil jeg sige. Mm. Især ikke som barn og ung. Så hvis der var noget, jeg synes, der var uretfærdigt, eller jeg blev talt ned til af en lærer, så kommenterede jeg det. Altså, det og det, det skabte lidt, lidt problemer, ikke? Øh, og så har jeg nok været nem at, at pire, tror jeg, jeg har været nem at drille. Mm. Øh, fordi jeg har sådan en, en udpræget retfærdighedssans. Og, og, når man har det, og de andre finder ud af det, så kan det godt være lidt sådan en øh, knap, de kan trykke på. Ja. Så, så jeg endte faktisk rigtig meget med at, at, faktisk i virkeligheden søge lidt væk fra det område, jeg voksede op i, fordi jeg øh, begyndte, da jeg var en 10-11 år, så begyndte jeg at stå rigtig meget på skateboard. Mm. Og så, øh, så hver dag efter skole, så hoppede jeg på 42 øh, som kørte ind og så på Hovedgade og ind til Fældeparken. Det er bussen? Ja, er det er bussen. Ja, det kan ja. jeg godt huske. 42, 42 43, 43, 40. 40, <laughs> <Vildt> <laughs> og 43. præcis. Og så havde jeg mit skæb under armen og så, øh, så kørte jeg derinde i en 3-4 timer og havde mit, øh, mit sociale liv derinde. indtil min mor, hun så fik fri fra arbejde og hentede mig med hjem. Så jeg var meget derinde faktisk. Øh, så jeg cyklede lidt væk fra mit område. Ja. Øh, og var også øh, resten på mine forældre, over, at vi ikke boede inde i byen. Altså jeg skulle bare derinde. Det var der, der var fedt og spændende, okay. synes jeg. Okay. Men jeg har lidt i dag et mere sådan... Nu har jeg sådan et, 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 bedre forhold til Søborg. Jeg synes, der er noget nostalgi i at komme der. Mm. Og jeg er slet ikke afvisende, for jeg også kan ende derude en dag, hvis jeg skal have et hus med have. Mm. Det Kommer på, hvor mange Hollywood-film, der er råd over disken. Ja, præcis, præcis. Men det er rigtigt, Jeg har selv tænkt rigtig meget over det her med, at okay, kunne man ikke bare bo der? Det er alligevel sådan 20 minutter og at du er væk. Og... Præcis, og du kan stadig få et hus til under 10 millioner. ja, <laughs> det kan præcis. Du ikke altså, du det, kan ikke engang få et lejlighed her. Men. Nej, det er det. Har du så også øh, har, har bevæget dig i sport? For eksempel fodbold eller alt det der. Ja, så altså jeg, jeg har både gået til fodbold og badminton. Og, okay. Ja. Badminton er ikke rigtig dommer og sådan noget. Men Nej. det jeg prøver at komme ind på, det er, at jeg får jo rigtig mange øh, billetter øh, til fodbold. Både ubesiddeligt inde på banen og alt muligt, på grund af den der retfærdighedsting. Ja. Har du fået billetter, der er rød kort, gul kort og sådan noget? Ja, det har jeg nok. Ja, ja. men jeg vil sige, har jeg har altid det, spillet... Det er jeg det kommer fra det. Jamen, jeg, søger, jeg føler ikke, jeg sådan... Jeg har ikke spillet svinskt, når jeg har spillet fodbold, men, har men, men, jeg kan godt blive, ja, jeg kan godt, jeg kan godt brokke mig lidt til dommeren. Ja. <laughs> det er det, lidt der Det kan godt koste noget af det Har du kun mærke det i forhold til dit erhverv? eller? Ja, jeg tror måske der kan være et eksempler på, at man, man står øh, som en ung grøn skuespiller på et sæt over for nogle mere erfarne mennesker, hvor at hvis man ikke har følelsen af, at jeg er altså også øh, værdig til at være her. Mm. Uh, at man måske kan blive kørt lidt over. Mm. Og der tror jeg måske, det har været en, en forårs en gang imellem, og, og, og også kunne sige lidt fra, både over for medspillere og instruktører osv., og fordi det skal man kunne, synes jeg, okay. uh, for ligesom at have sig selv med i tingene. Uh, og det har jeg egentlig ikke aldrig været bange for at gøre. Så det er en fordel. Jeg vil sige, der er også helt klart ulemper, og det er også noget, jeg har skulle, igennem min opvækst og mit voksne liv, har skulle lære sådan at, at kontrollere det, uh, hvilket jeg også føler, at jeg kan nu. Mm -hmm. uh, fordi... Det er jo også det, der hører, øh, altså det hører med til at være i et, i et samfund og et fællesskab, at man kan styre sine impulser øh, og, og tænke rationelt. Um, og det havde jeg svært ved som barn, men det har jeg heldigvis lært. Og så kan man hive det frem, når det er nødvendigt. Ikke? Mm, ja. Når det skal bruges. Ja. Det er sådan en, sådan en ting, der altid sidder meget i min hoved. det var den her med en person, der sagde til mig, sådan: vælg din kampe. Og ja. jeg var sådan lidt, nej jeg tager alle kampe. Ja. Giv mig alle, jeg, jeg, er klar. Ja. <laughs> og det finder man bare ud af i sådan et løbende. Den er bare ikke god. Nej, der er en grund til, at man, at, at man får ved, man skal den findes, den der quote. Ja, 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 helt klart. Når um, og så kommer videre hen. Uh, hvornår går det sådan lidt op for dig, at okay, det kunne være meget sjovt det her med skuespil, og hvornår går det op for mig, men det kan jeg jo egentlig også godt måske finde ud af. Du har jo en bror der også er skuespiller og ja, ja, der, det ligger jo lidt tæt i familien, kan man sige. Det er sjovt, jeg tror at faktisk jeg havde lavet professionelt skuespil i 15 år før jeg kom til den øh, der, den tanke der du beskriver. Okay. Æ, fordi jeg lavede det, jeg startede som 8-årig øh, og kom ind i det ret tilfældigt øh, sammen med min bror øh, nærmest samtidig har man lidt år tidligere ude. Øh, og så lavede vi det begge to igennem vores barndom. Øh, jeg drømte aldrig om, at skulle være skuespiller. Altså, det var noget, jeg synes var sjovt, og jeg altså, kunne tjene nogle penge, så jeg kunne købe nye brædder, når de knækkede, nye skateboards og, og sådan noget. Men, men det var ikke, fordi jeg havde sådan en, en forkromet plan og en drøm om, at det skulle jeg blive med med. Mm -hmm. øh, og der, der var det faktisk først efter, at jeg så var blevet øh, student og havde sådan lidt øh, forgæves søgt ind på både designskolen og arkitektskolen, øh, fordi jeg troede, at det var den vej, jeg skulle. Æh, og så, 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 pludselig havde jeg haft sådan et par sabbatår, og, og kunne godt se, at øh, jeg kom så heller ikke ind på arkitektskolen. Der var jeg ret tæt på, men, men det gik ikke helt. Og så kan jeg huske, at jeg tænkte, sådan, okay, men jeg har også kun søgt i København, og jeg vidste, hvis jeg havde søgt i Aarhus, var jeg kommet ind på mit snit. Mm. Og det var lidt sådan en, okay, men så ved du det måske heller ikke helt nok, øh, hvis du ikke gider at flytte til Aarhus for det. Um, ikke noget imod Aarhus. Men du ved, det var bare ikke... Det gjorde jeg bare ikke. Og så kan jeg huske, der, og der har jeg været en, en, omkring 21, der tog jeg sådan en, en beslutning om... Jeg er ikke særlig sådan spirituel, men jeg, jeg, jeg sagde alligevel til mig selv, okay, nu, nu øh, prøver jeg at være åben over for skuespillet igen. Jeg havde sådan taget lidt afstand fra det i en, i en, i en rum tid. Øhm, og da jeg tog den beslutning uden sådan at gøre noget, så fik jeg faktisk en stor rolle, hvor jeg arbejdede i fem måneder, og lige da den var færdig, fik jeg en ny, øh, ikke en stor rolle, men en rolle i en stor film. Øh, og lige da jeg var færdig med det, så ringede øh, min nuværende agent, som jeg har haft siden, og spurgte om ikke jeg ville ind hos hende. Og, og så begyndte det sådan at, at give mening lige pludselig, og jeg var sådan, hvad fanden sker der? Altså, det, det kommer jo faktisk, lige nu kommer det jo faktisk bare til mig, øh, uden at jeg rent faktisk sådan arbejder for det, og det må da også være en eller anden... Øh, idé med 22. fra en højere magt. Øh, og så tænkte jeg, okay, nu prøver jeg også lige at søge ind på skuespillerskolen, for lige sådan at give det et skud. På det her tidspunkt er jeg så blevet 23, 22. Øh, og, øh, og så kommer jeg ind i første hug imod øh, altså alle mine egne forventninger, der havde slet ikke regnet med. Øh, og da, da jeg fik det brev, øh, eller den e-mail, om at nu var jeg kommet ind på skuespillerskolen, Jamen, så var det sådan et, et rygklap, der var så stort, at, at det gav mig sådan en følelse af, okay, det er det helt rigtige, det her. Mm. Æ, og siden der har jeg ikke kigget tilbage. Altså, så, så har det føltes som det, som det rigtige. Mm. Ja. Hvad hedder det, kan du huske der, da vi skal lave det første? hvordan det kommer op at stå, og følelsen omkring dig, og følelsen omkring de mennesker omkring dig, hvordan de også havde det. ja, yeah. ja. Altså, det du tænker, sådan, det er allerførste skuespil, ja, eller du, Ja, yeah. fordi der er jo pisse unge, og familie er sådan, wow, hvad skal det her? ja. Yeah. Altså, når man, når man, har børn, så joker man jo altid, eller folk, der har børn, folk, der har børn så joker man altid med dem. Så når, hvornår kommer din søn i uh, fødselsbladet og model og sådan noget? <laughs> det var, men det er jo en helt anden ting, du og, og, lige pludselig skulle lave tv. Altså. Ja, altså jeg vil sige faktisk, min mor, hun har altid sådan joket lidt med, at jeg skulle have været revisor, fordi jeg var virkelig virkelig god til matematik. Okay. Det har hun joket med, fordi hun også godt har vidst, at det er ikke, mit temperament er ikke til det. <laughs> øh, så jeg tror, altså, jeg tror ikke, de har de set den komme. Øhm, men helt konkret skete det på den måde, at der er en øh, skuespillerinde, der hedder Janne Bol, øh, til dem, der er sådan, i vores generation og lidt yngre og mm. lidt ældre, de kender hende fra øh, Pyrus. Ja, yeah, okay, Pius. Ja, frøken Bra. Hvad Æh, var det, Pius egentlig hed? Altså, som øh, i virkeligheden. Æh, Jan. Ja, yeah, han var legende. Yeah. Ja, yeah, ja, yeah, ja fuldstændig. Um, han <laughs> Fuld pyros. <laughs> yeah. Men hun skulle, uh, her, hun skulle lave en, en opsætning af Peter Schul på Amager Okay. I 1996, der var jeg syv. Ja, og der tror jeg bare, hun skulle, eller hun skulle bruge nogle unge drenge som sådan statistroller, um, og, og havde bare set, at både mig og min bror havde sådan et eller andet, et lille gen i os måske, som, som, som var lidt at, performe. Ikke? Yeah. Uh, og så spurgte hun os, om vi havde lyst til at være med. Og min bror sagde ja. Og jeg sagde nej, det turde jeg ikke. Mm. Øh, fordi jeg var bange for, at jeg ikke kunne huske, hvad jeg skulle. Og det, var, det var lidt for voldsomt, jeg var syv år. Oh. Ja. Og så øh, var min bror med det år. Og året efter satte de den op igen, hvor han så fik tilbudt øh, Peter, hovedrollen. Øh, og jeg blev så igen tilbudt, og så var med som statist. Okay. Og, og efter jeg havde set ham gøre det, ja. og videre at han var der, sådan, så, så tog jeg så. Ikke? Og der var jeg otte. Og så var jeg, øh, spillede jeg Borgerdreng og Sniffnugt. Jeg danser rundt i uh, hvid trikot med, med hvid tyld og glimmer, som et snefnug uh, på armen Og det var simpelthen min, uh, min første rolle. Okay. Og så kan man sige, så skete det sådan lidt af sig selv derfra. Jeg vil sige, uh, min bror fik en rolle i en film. Albert og den grønne Grimaldi var hans første sådan, spillefilm, mm. hvor han blev castet af Jette Thermann, som er sådan en legendarisk uh, børne- og ungdomskaster i Danmark. Mm som har kastet altså, siden drengene fra Sankt Petrik, Nicolai Likås og alle drengene der. Okay, og hun opdagede ligesom min bror efter det der, og opdagede så også mig. Æ, og så begyndte vi bare sådan at få tilbudt ø, småroller og hister her. Og, og så var det bare en del af min, sådan, min hverdag, og mine forældre har aldrig nogensinde sådan... Der er ikke nogen i vores familie, der er skuespiller. Min far, han var ejendomsmælder, og min mor, hun var ud, eller er uddannet laborant. Ikke? Øh, okay. Så det, slet ikke, øh, det har slet ikke været den retning. Øh, og de har altid bakket os op, men de har heller aldrig sådan presset det ned over hovedet på os. De har ikke haft ambitioner om det på vores vegne. Det har været mm. sådan, hvis du synes, det er sjovt, så, så, gør du det, og hvis ikke du synes, det er sjovt, så gør du det ikke. Øh, det var sådan set. Altså, jeg kan faktisk huske for nylig fortalt min mor mig en historie om, dengang jeg havde været en 12-13 år, hvor jeg var tilbudt en, jeg havde castet på en sådan birolle i en eller anden film. Jeg kan ikke huske hvad det var. Øhm, og, og på det tidspunkt gik jeg i sådan en teaterklub, som hed Gavenda, hvor at vi hvert år var på sådan en sommerlejr to uger, hvor vi boede telt et eller andet på en mark i Frankrig, mm. og det var det bedste. Altså det var den bedste tid på året, det var den sommerlejr. Mm. Øh, og jeg havde ligesom sagt med, med, eller min mor havde klieder med produktionen, at hvis jeg fik den rolle der, så skulle jeg kunne tage på den sommerlejr. Det skulle ikke gå ud over øh, det. Og så var de sådan, jamen det er fint og sådan noget. Og så ringede de og sagde, at vi vil faktisk gerne tilbyde ham hovedrollen. Men det betyder så, at han ikke kan komme på sommerlejr. Og så havde min mor sagt, at fint, det skal jeg lige spørge ham om. Og så havde jeg bare sagt, så skal jeg ikke have den rolle. Og så øh, havde de jo været sådan, Hva, hvad, hvad mener du? Altså han er, har er fået tilbudt hovedrollen. Altså, ja. Det vil han da gerne, vil han ikke? Nej, han vil hellere på sommerlejr. Så det siger også lidt om, hvad sådan... Okay. Altså, jeg gjorde det, når det, når det, når når det passede når mig, de og, det, ja, og ja. når det føltes rigtigt, og når det ikke gjorde det, så gjorde jeg det ikke. Hvordan gik det så, den afvisning der? Jamen, det ved, jeg, kan jo ikke engang huske, hvad det var for en film, Fordi producenterne var. En det, en gange... det kan godt være, der sidder nogle producenter, der er stadig sure, jeg ved det ikke. Ja. Man tror, at det man finder ud af, når man er, når man er ung, ja. og man sådan starter i en eller anden form for underholdningsbranche og alt det der, ja. så har man jo meget bange for at sige nej. Fordi man tænker sådan, hvad er konsekvenserne af det her nej, og man er sådan sulten og ung, og man er sådan, okay, mm. man siger bare ja. Men det, jeg har fundet med, med alderen, det er, selvfølgelig skal du lige have, have lidt leverage, at altså, du skal lige kunne noget, ikke? Men mm. den dag, man siger nej, faktisk, mm. det er den dag, man sætter sin pris. Og det er også den dag, man sætter sin respekt. Nej, mm. men helt klart, altså jeg, jeg ved ikke, jeg er ikke så sådan, jeg tror ikke, jeg har tænkt så meget, øh, t, øh, sådan, Finansielt taktisk omkring men men, men... men det men, var bare følelsesmæssigt. Ja, ja, men der ligger der en styrke i at kunne sige nej. Altså, apropos det, jeg lige sagde før, men man skal lære at sige fra. Mm. Øh, og det handler jo bare om at, at, at netop at kunne have sig selv med i de ting, man laver, fordi så bliver det også bedre. Øh, og det kræver, at man nogle gange siger nej. Mm. Øh, så det, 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 det har du fuldstændig ret i. Øh, og, og det er også selvfølgelig noget, jeg har skulle lære, men igen, det, mit udgangspunkt var jo... Øh, og det tror jeg også har været sundt, at mm. jeg ikke har gået som barn og... Og drømt om at skulle være skuespiller. Fordi det har givet mig måske en lidt større umiddelbarhed i det. Netop at bare kunne sige nej, når det ikke var det, jeg havde lyst til. Og sige ja, når det gav mening for mig. Ikke? Ja, klart. Øh, og, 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 og på samme måde tror jeg, at da jeg søgte ind på skuespillerskolen. Og, og, og lidt havde en tilgang, som hed. Selvfølgelig søger jeg ikke uden at ville det. Mm. Men jeg, jeg søger også uden at føle, at det her er død, altså liv eller død. Ikke? Mm. Øh, det tror jeg gav mig en eller anden ro i den øh, optagelsesproces, der var, som også skinnede igennem. Øh, og nok var det, der gjorde, at jeg kom ind. Mm. Blandt andet. 100%. Man ser jo meget af det her, men når folk starter i en tidlig alder og mm. bliver kendte for noget, sådan noget, så ser man lige pludselig, at der kommer til at være sådan nogle eftersmæld på, øh, på børnestjernestatusen mm. i forhold til, at man får det også selv lidt ambivalent med at håndtere de her forskellige opmærksomheder, og at man får... Og Hvordan har det været for dig fordi at de fleste gange ser man jo, at folk bliver lidt skøre, øh, og, ja. og jeg ved godt, det er måske lidt privat og lidt tæt og sådan noget, men øh, hvordan tager din familie det, hvordan tager du det her selv? Lige pludselig, din bror jo begynder jo også at fyre den af, og I den af, mm. og I sådan, en ung alder, og lige ja. pludselig lever du måske et liv, sådan rent opmærksomhedsmæssigt og arbejdsmæssigt, der er anderledes end de mennesker, der er omkring dig. Ja. Har der været He nogle ting, som du har kunnet mærke, eller, du ved, eller som nogle gange har gjort noget fucked for dig, at man nogle gange starter for tidligt ud, måske med at blive lidt, lidt for varm på nogle punkter? Jeg tror, øh, jeg tror øh, i virkeligheden så, så, så har jeg egentlig bare lyst til at sige nej, fordi mit bagland har altid, synes jeg, håndteret det så godt, altså mine forældre hovedsageligt, mm. øh, og, og netop sørget for bare at bevare sådan. Altså hvor mig og min brors fødder mm. er fuldstændig nede på jorden. Ikke? Mm. Altså de har aldrig pustet til den der ild, som det jo er. Øhm, tværtimod. Og det, det, det vil jeg gerne ligesom give dem øh, credit for. Øh, jeg vil sige, jeg jeg har jo også, jeg har også været i en situation eller en position dengang, da jeg var helt ung, hvor det var især min bror, der var altså, mm. i limelightet. Ikke? Øh, og så i virkeligheden i mange år blev jeg jo ofte genkendt som værende ham. End ved, ja, ja, end men det var massil. det, vi snakker om med Rich Kids. <laughs> uh, yeah, jo. Ja, ja, Jeg har faktisk under den her med børnestjerner og familie, der har jeg faktisk skrevet Rich Kids. Fordi ja. sjovt nok, uh, det er jo lige præcis det, han spiller i Rich Kids, og det Rich Kids-filmen handler om, som jeg kan huske, at jeg så, at den var sådan meget vildt på det tidspunkt at ja, ja, ja. komme ja, ja. ud, men hvis man ser den nu, så er det sådan okay, <laughs> sygt nok, <laughs> fordi den er jo ikke særlig god, måde, ikke? eller sådan, i den tid var den god, ja, ja, i ja. den tid var filmen Hyskab, god, ikke? Ikke? Ja, ja, præcis, ja. men der, der, det er der jeg kobler lidt sammen, og at man, at man, at man, at man kan blive ramt lidt, af den der livsstil, og der også er, i det der, ja, fordi man starter tidligt ud, og fester farver, og damer, og skuespillere og nå, alt det der. Nej, men helt seriøst, altså det jeg startede med, sådan at, at nå den der alder, hvor man gik ud, og sådan noget, så jeg var bare et helt andet sted, det blev aldrig særlig, det blev sgu aldrig særlig altså sådan, um, high life. <laughs> nej, nej. <laughs> altså, jeg, jeg skatede, og jeg lavede street art, og jeg tog på øh, den gade. Og men det er jo også det, der sikkert der holdt dig nede, jo. Både familien derhjemme og det der med, at du har nogle andre øh, interesser og hobbyer, som ikke handler om det overfladiske. for ja. Fordi skate handler jo om, det gode til at skate, hygge med folk, ved, ja. og, og, stil og, og, sådan noget, ja. ja men altså, øh, jeg, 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 har aldrig følt, at det er sådan, jeg, jeg vil sige, der lade øh, der var omkring 21 der jeg en julekalender for det to mm. hvor jeg hvor jeg var rigtig meget på og og lidt også havde den der øh, heartthrob rolling. Jeg skulle mm. være ham som som ligesom var den unge, charmerende eh øh, og mm. det gav altså, en en virkelig virkelig voldsom opmærksomhed som jeg slet ikke havde havde oplevet øh, man til indtil nogensinde og det som min bror sagde det har jeg heller aldrig oplevet det der. Altså det det eksploderede fuldstændig. Mm der skulle, jeg, der skulle jeg lige trække vejret, kan jeg huske. Ikke? Altså sådan, jeg, jeg gik fra at, have en helt, føler jeg på det tidspunkt, en helt normal hverdag. Og jeg kan huske, den, den, december, det ligesom begyndte at blive vist, der var jeg en tur i USA med nogle venner, og kommer hjem den 4 december eller 3. eller sådan noget. Dengang, det dengang, du var inden Instagram og sådan noget. Det var bare Facebook, ikke? Og jeg kan huske, jeg havde ikke sådan, for jeg havde ikke udlandsdækning, så jeg havde ikke været på Facebook. Men det kan huske, at jeg landede i København der den 3. eller 4. december og åbnede min telefon, og så havde jeg 4.000 friend requests i min Facebook-indbank på tre dage. Okay, og det, kun og jeg, have 5.000 venner, Max. Ja, det er det. Så jeg kunne ikke engang være venner med dem alle sammen. Øj. Og det kan jeg huske, det var sådan, hvad fanden sker der? Ja. Og jeg, jeg, min telefon, altså den ringede, og jeg lyver ikke. 50-100 gange om dagen, fordi jeg ikke havde hemmeligt nummer på det tidspunkt. Det fik jeg så, men det tager to uger at få en hos Krak. Hvad ringede folk? Men folk ringede jo bare, og, fordi mit nummer stod jo bare på nettet. Og, og, det er for underligt. <laughs> det kan jeg huske var lidt vildt, og jeg kan huske, at jeg snakkede med min agent og var sådan, altså hvad foregår der? Og hun var sådan, ja, det er, lidt, det er lidt voldsomt det her. Og hun havde siddet og kigget, og der var fandme, altså der var jo sådan nogle fansider, og der blev arrangeret oh, en, en, en marsch i Aarhus, der hedder uh, Jessen Marsch. Kan jeg huske, sådan nogle, sådan nogle piger havde, og det var så sødt, men det var også bare så underligt. <laughs> jeg var sådan, what? Um, men altså, det, det dør jo, altså, det dør jo hen igen, og, yeah, yeah. og Nu, altså, nu vil de piger, der er noget, den, de er jo voksne kvinder i dag, og de kan sikkert også grine af det. Det kan være, at de hører podcasten. Ja. Yeah. <laughs> jeg synes, jeg synes Virkelig, det var sjovt. Nævner han lige den episode, ja. <laughs> så de, de, de skal høre podcasten, ikke for ligesom at sige, oh please, det kan være, at han nævner, det er jo et langt afsnit. Præcis, det var det. Var det. Uh, så jeg bemærkede jæsnerne, uh, som de kalder sig. Ej, det var virkelig sjovt. Mm -hmm. Virkelig sødt. Så det var en lidt voldsom uh, sådan eksponering, der var der. Men, men, men prøv at det var fint nok. Jeg, jeg var desværre lige et sted der, hvor at, at alt var mm -hmm. lidt kaos. Min far var syg og, og sådan nogle ting på, et, på det tidspunkt, og... Og, og, desværre synes jeg, der, er, der var nogle episoder, hvor jeg synes, medierne måske var sådan lidt, lidt ærgerlige. Øh, I forhold til hvad? Ja, der? men jeg blev, du ved, jeg blev lidt jagtet, hvis jeg var i ude og sådan noget, og blev, fik taget bedre, når jeg var ude. Og, og i virkeligheden jo prøvede lidt at glemme, hvad jeg var i, ja. øh, men far, der var terminal syg og kraft. Og det, synes jeg var ubehageligt, da der lige pludselig en dag var fire sider med bedre af mig, der står og altså, på åben gade, øh, fordi at det hele ramler for mig. Øh og så at det ligesom bliver blæst ud i medierne, og men, hvorfor ud kommer man og, lyst til at smide sådan noget ud. Jo, men altså man skal jo sige, at det er jo, det er jo det er den kulørte presse af lever af, leve af sensationer, og på det tidspunkt var det en sensation, det ville det helt sikkert ikke være i dag, men på det tidspunkt var det noget, der var interessant for nogen at læse, øh, og det var bare ikke særlig rart at opleve. Øh, men igen, det snart er det slet ikke længere, og jeg har også tilgivet øh, de mennesker, de, kan, de har gjort deres arbejde, men, øh, men jeg kan da stadig godt synes, det er lidt ærgerligt. Ja, så bare, det, er sådan en snak, jeg, jeg har du haft med journalister og sådan noget, hvor jeg siger til dem sådan lidt, I gør ting for en kort stund for at få nogle klik, så for jeres redaktionschef bliver glad og tal mm. taler og whatever og sådan noget, men det er jo bare burn bridges, du at du kommer aldrig nogensinde til at komme frem og blive longevity i det, du <laughs> er Nej, men er snak, fordi... Det, man, kunne du lave det er ikke kavlingprisen, der ligger nej, lige om hjørnet. Nej, noget nej noget. men også bare sådan lidt mere, hvordan kan du egentlig sådan, se dig selv i øjnene egentlig? Du ved, alle mennesker har jo familie derhjemme og venner og mennesker, der ser op til dem, whatever, ja. et eller andet. Og det er sådan et, har du ikke nogen samvittighed? Du ja. ved, altså, jeg jeg tror godt, at... det er nogen folks job og sådan noget, men, ja. men hvis du har sådan et job, ja. så har du heller ikke nogen samvittighed. Nej, altså, altså man fald, det ligger lidt i en, i, et, i en grøn zone for, hvad man... Hvad man altså også, hvad det er man bare moralsk kan... og sådan noget. Altså. Ja, altså jeg vil sige det sådan her, jeg, på, omvendt så har jeg det også sådan, at hvis du vælger at være skuespiller eller musiker eller alt, der har med underholdning at gøre, så vælger du også at være et offentligt ansigt, og, det, og med hvad der ja. så følger. Øhm, så på den måde øh, vil jeg ikke sidde og brokke mig, for det er et valg, jeg har taget om at gå den vej. Mm. Øh, så det, det har også ligesom sine både fordele mm. og ulemper. Har du nogensinde overvejet ikke at lave det mere? Nej, altså ikke, øh, ikke siden dengang jeg ligesom tog beslutningen der for yeah. små en, 10 år siden. Mm. Æ, nej, der, der synes jeg ikke, det har været sådan. Ikke efter åbenbegynde. Nej, nej, nej. Der synes jeg egentlig, at det, at det bare gav mm. mening. Ikke? Mm. At det, ja, altså, men igen, selvfølgelig. Men der kan stadig være nogle, nogle ting, som ikke er så fede, men det er, det er heldigvis minimalt. Og, og det der var så for at trække et eksempel frem. Mm. Æm, men men altså, jeg er også fuldt bevidst om, at det også giver mig en masse gode oplevelser og alt muligt andet, mm. øh, som jeg sætter pris på. 100 Jeg prøver at komme ind på nogle forskellige emner, som er sådan lidt mere skuespiller ikke? Mm. Øh, for jeg synes, det er meget interessant. Noget af det, jeg elsker, og jeg føler mig så privilegeret i det arbejde, jeg laver med den her podcast, det er at jo at komme ud til så mange forskellige typer mennesker. Mm. Øh, jeg Interviewet alt fra i svømning til Michelin-kokke til... Altså, der har virkelig været et stort øh, ikke? Oh. øh jeg har haft skuespillere med før, Ja. Uh, men vi har bare ikke dykket lige så meget ned i det her skuespillerfelt. Der er nogle forskellige emner, jeg ligesom vil tale med, som jeg også kan koble op på din historie. Ja. Så det ikke bare bliver sådan en, hvor du sender mig en faktur bagefter på uh, konsulent for, uh, hvordan du how to make det som skuespiller. <coughs> ja. Hvis vi tager skole, mm. du har gået på Østud Ja. skuespillerskol? Uh, hvad er det, man lærer på en skole og skuespillerskole, som du ikke kan lære bare ved at fordybe dig ind i en rolle øh, naturligt, eller forstår du, hvad han. Mm. Og ja. hvor vigtigt er det at have det i bagagen, når du skal castes til diverse ting? Hvor stort et plus er det? Hvad øhm, er det, man lærer, som man ikke kan lære? I virkeligheden øh, ikke noget, synes jeg. Øh, du kan lære lige så meget øh, af erfaring. Men det er klart, det som skuespillerskolen giver, det er, at det giver dig et frirum til at, at lege og lave fejl, mm -hmm. som du ikke har, når du står foran kameraet og det ruller. Øh, så på den måde er der en, en, en stor fordel i mm -hmm. at have det rum til at udforske sit talent. Og, så vil og, du anbefale og det, folk det? Helt klart vil jeg anbefale det. Også jeg, i en scenalder? Ja, også i en scenalder. Altså, og det er altså, jeg kiggede på skole med en, når hun var 30, da hun kom ind, mm. øh, og der var en i mit i min klasse der var 18. Ikke? Øh, mm. Så jeg vil sige, øh, jeg vil anbefale men jeg er jo heller ikke øh, af den overbevisning, at man ikke kan klare det uden, og det vil også være underligt, fordi det er der jo så mange eksempler på, at man mm. kan. Min ja. egen bror er et rigtig godt eksempel. Øh, så, så. Øh, men hvordan bliver det set på, tror du, hvis det er at du kommer ud og der der står det der badge, hvor der står skuespiller skolen, ikke? Ja, det er jo svært at det kan jeg jo egentlig ikke svare på, men jeg kan selvfølgelig have en, jeg kan jo have en idé om det. Jeg, jeg kan da godt have en forestilling om, at der nok sidder nogle mennesker i branchen og ser det som en, en blåstempling. Mm. Øhm, det skal der give være. Det er egentlig ikke sådan for har jeg det ikke personligt. Jeg er sådan rimelig afslappet omkring hvorvidt man er uddannet skuespiller eller ej. Mm. Jeg ser egentlig mere på, hvad det er folk kan. Mm. Øh, og, og nogle af de bedste skuespillere er, jo, er ikke uddannet. Altså, så, så på den måde... så øh. Men jo, der kan nok godt sidde nogen i branchen og have det der. Når øhm. du sige, at uddannelsen igennem livet er stærkere end en uddannelse på skuespillerskolen? Det her med ja. at have mødt meget, gået igennem meget, set meget, følt meget... Ja, altså det er jo... Og igen, det er svært for mig kun, at generalisere. Du skal jo kun lægge dig ind i en anden mm. persons øh, fødselsregister Præcis. Jeg kan da personligt sige, at... Det har da helt klart givet mig en masse, det jeg har været igennem de sidste 7-8 år yeah. af mit liv, hvor, hvor jeg både selv er blevet far og har mistet min far. Og, og mens jeg i øvrigt gik på skuespillerskolen, og det hele sådan bare var totalt kaos, ikke? Øh, det har da en, givet mig enormt meget, så jeg kan jo også nogle gange have svært ved sådan at, at skille tingene ad, hvor var det, jeg fik erfaringerne. Yeah. Yeah. Øhm, igen, jeg vil holde fast i at sige, det, det største sådan fordel, synes jeg, ved at have gået på den skuespillerskole, det er faktisk det der frirum, der er til at lege. Fordi det er et lejende fag, og hvis du står og kommer direkte ud foran et sæt mm. på 70 mennesker og et budget på en million om dagen, og det skal bare rulle, mm. men så øh, så bliver du altså også skubbet ud foran løverne øh, Klar. på en rimelig hæftig måde. Og, og, og der har vi altså nu tre år af den nu uddannelse. Men jeg gik fire år på skuespillerskolen, i skolen, mm. så jeg havde fire år til bare at, at fordybe mig i faget. Og det var også godt for mig, fordi jeg havde netop arbejdet med det, uden nogensinde at være skolet i det. Øh, og, og, og det, jeg fik på skuespillerskolen, var jo et meget, sådan, meget sådan mere øh, nuanceret billede af og, og forståelse af, hvad skuespil er. Mm. Men omvendt vil jeg også sige, at skuespil er i virkeligheden også bare sindssygt simpelt. Og det skal man også huske. Man kan også blive lidt ødelagt af at tænke det for meget. Det, ja. det er så mega simpelt i bund og grund. Mm. Øhm, men så svært Det handler også. om nærvær og være til stede. Jeg har til prøvet stedet. ikke bare nogle gange, ikke? Ja, katastrofalt tror jeg, til, til, <laughs> altså til, til de fleste ting. Det kan godt være, at der er et eller andet, jeg måske godt kunne, ikke? Jo. men jeg har prøvet at være til én casting. Ikke? Ja, det var ikke lige det. det eller... De skrev i hvert fald, at du er ikke videre. Det får jeg også til at vide. Jeg ved ikke, hvorfor jeg sagde det, det var bare sådan lidt, var, jeg sagde bare ja, fordi du, de, søgte, det var et eller andet, de søgte faktisk en særbar og alt det her, og, sådan noget. og så skulle jeg stå der, jeg, var jeg vidste ikke, hvad der skete jo. Nej. Så hvis den kom ind i et rum, og nu, nu tænder en kamera, nu skulle du gøre det her, nu skulle du sige det her. Men jeg kan bare huske, du ved, jeg synes jo ikke særlig tit ting er akavet og sådan noget, du ved, ikke? Mm. Men jeg kan huske at det der, ikke? Jeg fik den der helt sløje følelse, der gik derfra, fra var sådan lidt, åh, oh, jeg er ude alt for meget ud af min comfort zone, og ja. jeg kan godt lide at være ude af min comfort zone. Ja. Det kan jeg virkelig godt lide, ja. det der ikke, det var sådan, wow. Ikke? Det bliver meget privat, ikke? Ja, det bliver sådan lidt okay. Og det, bliver, okay. Ja. Og det pr bliver præcis det, du siger, grunden til, at jeg synes, det er rigtig interessant, det du nævner med, at når du går på skolen, så er det en eller anden måde, at du lærer på en eller anden måde, det er okay at fejle og prøve mm. nogle forskellige ting. Fordi det er der jo ikke i de fleste skoler og uddannelser. Nej. Der bliver du bare bank bliver bedømt, du, ved, hele tiden. du bliver bedømt og fejl, det er lige med det er ikke godt præcis er ja, ja så synes jeg, prøver, alt sådan noget, det der du... mener så ja. synes, det der er rigtig interessant og det du fremhæver i forhold til hvad det er du ser som den stærkeste eller ting i, i skuespilleruddannelsen ja. det er at du får lov til at lege og det er noget man burde eksperimentere meget mere i i alle slags ting mm. og generelt også samfundsmæssigt det her med at ture og fejle. jeg tror der havde Bradway med i mit interview mm der siger han jo det her med, at han skulle jo præsenteres for Barcelona. Ja. Og så kunne han jo godt vælge at bare at gå ind og jonglere, og så er det det. Ja. Men Bradway prøvede alle mulige forskellige ting. Okay. Og noget af det lykkes ikke. Og så tog alle medierne det der med, hvor han ikke lykkes, og ligner en øh, Men det var sorry, det er som man siger. Ja, ja, ja. Med, Hvad hedder det? Og så... Øh, så kan jeg huske, at han siger, at her, jeg kunne også bare gå ind og play it safe, men det er ikke sådan, jeg er. Nej. Du jeg går ud, sætter mig selv på spil, og sådan er det bare. Ja. Og ja, jamen, det er fair nok, hvis de lægger de der ting ud. Jeg griner lidt af det, så det meget sjovt og sådan noget. Ja. Men så synes jeg det er meget sigende, du ved, det her med, at især i skuespillerverdenen, der, der må man fandme få rigtig mange afvisninger. Mm. Altså sådan. Helt klart. Det gør man, og, øh, og det der med at gå til casting er også en ting, man ligesom skal lære, føler jeg. Mm. Altså nu har jeg gået til rigtig mange, og ja. Og jeg tror, for mig var der nemlig også, det kommer jeg til at tænke på, når du siger det der, at der var også en vigtig øh, ting, jeg på et tidspunkt ligesom opdagede, eller det, det, det bundfældede sig i mig, at, mm. at jeg, kan ikke, jeg skal ikke gå ind og gøre det, som de forventer. Okay. Altså jeg skal ikke gå ind og play it safe og, og, og yeah. bare jonglere med noget, jeg ved, jeg kan. Yeah. Jeg skal netop gå ind og tage en chance og stole på, at mit bud på det her kan blive det fedeste. Aha. Fordi hvis det så ikke er det, jamen så var det noget andet, de måske ville have, eller også så de en, der gik ind og bare troede 100% på sit bud, og, og dermed var det også ægte, og, og det var noget, man kunne mærke. Hvis de så vil have det i en anden retning, så, så, kan de måske, så kan de måske se, okay, der er noget at arbejde med her. Øh, men hvis man går ind og bare, du ved, prøver at gøre det, man tror, de vil have, så, så bliver det måske bare lidt kedeligt og lidt ligegyldigt, mm. Og så... Øh, og det, det tror jeg var noget, jeg ligesom på et tidspunkt sagde til mig selv, nu, nu er det sådan, du skal prøve at, at, at anskue det. Ikke? Um, det tror jeg også kommer lidt med noget erfaring og noget altså, det er, det er, altså Man er jo også bare sulten, når man står i starten der og, og, og skal bare i gang. Altså, og nu skal der bare, nu skal jeg bare have den der rolle, der hvor ja, ja. jeg er blevet lidt bedre til bare at længe mig tilbage at hvis ikke jeg får den, ja. jamen, så, så var det så ikke den rigtige rolle. Ja. Um, fordi jeg er lidt på, hvad jeg selv kan. 100%. Ja, ja, ja. Og, og, det, det, det er det vigtigste. Men for at komme dertil, så skal du også have nogle små succeshistorier, for at kunne lære at stole på dig selv. Jo, ikke? jo, jo. Og det er, en, det er jo en branche, hvor du skal, du skal ligesom have tildelt de der øh, roller, og for at få også lov holde at vise sig det. Varm, jo. Ja, jamen, øh... Det er jo ligesom musikbranchen også. Du kan godt lave et godt album, men du skal blive ved med at lave de gode album, ja. de gode sange, det er, det og at holde dig varm og brandingsmæssigt det hele. Og sådan ja. Forskellen på det er bare, at en musiker også kan gå og sætte sig ned og skrive en ny sang. Ikke? Mm. Hvor at, at der vi Det kan vi også. Vi kan også sætte os ned og skrive en film, ja. men det er lidt, der er en lidt længere vej. Ikke? Klar. Men uh, vi skal ansættes, og, og der, er nogen, der, skal, der er nogen, der skal give os muligheden for at vise det, vi kan. Jeg ved, der er så mange skuespillere i Danmark, som kan sindssygt meget, som aldrig får lov at vise det, fordi det er jo en branche, hvor der er rigtig mange, der kan det, og, og meget, meget få, der, og der så lever så, af det. så du siger det, så mit spørgsmål går på to ting. Et... Mm hvad er den vildeste casting, sådan der, du kan huske, eller hvad er til, hvor du tænker, shit, hvad sker der her? Det kan både være positivt og negativt, det kan være hvad som helst. Jeg kan se, at du har lavet griner, hvad det? Og en anden ting er, hvordan vil du forklare til folk den her casting-verden? og er den måske sådan lidt på nogle punkter sådan lidt indspist, hvis man kommer ud fra en ny og, og sådan Du kan selv vælge, hvor du starter. Ja, altså, for at svare på det sidste, man kan sige, at um, casting er jo en, en, en industri, ja. men jo ikke verdens største. Nej. I Danmark i hvert fald. Øh, så der er, en, en, der er et antal kaster. Ja. Øh, jeg vil mene, at øh, de kaster er professionelle nok til øh, ikke på den måde at øh, favorisere dem, de synes er hyggeligt at drikke noget med. Øh, altså, det, det, det synes jeg jo ligger lidt i. Men, men, men igen, selvfølgelig som alle andre brancher, så er der jo det element, der hedder network. Og, ja. og det er jo ikke en dårlig ting at være og have det godt med dem, der skal ja, kalde dig ind. Så det er godt at fordi... tage på søpavillonen og lære dem at kende? Jeg tror ikke, de er der. <laughs> Nå, okay. Jeg tror, de så har været der. Det er derfor, jeg kender dem, fordi jeg, jeg, tager, jeg har ikke været til, til alle de fine arrangementer. Ja, ja. Og, øh, det, ja. Ej, jo, jeg kender selvfølgelig mange af de kaster, der er, ja, ja. og har det fint med dem. Du har dem, også og... været i mange år i gamet, jo. Jo, jo, præcis. Og, og man kan sige... at men det er jo også specielt det der med, at man kender, man kender dem jo. Øh, og, og på nogle ting bliver man ikke kalender, og så kan man da godt sidde og tænke, hvor fanden skulle jeg igen på den? Men det har så været deres vurdering, at, at det, er, det er ikke bliver det her. Fordi som du rigtig nok siger, så har Carsten meget skulle have sagt ja. i i, i, det er det, i, jeg nogen, i hvert fald nogle tilfælde. Ja, ja, og jeg tror, at det, det varierer jo også for hvem hvem det er, som er instruktør osv. Mm. Øh, det, det varierer helt klart. Øh, jeg tror ikke, at Nars øh, von Trier... Øh, jeg tror, at han har en rimelig god idé om, hvem der skal spille med i hans film. Mm -hmm. øh, og, og, og ligesom for eksempel. Ikke? Mm -hmm. Æh, men men øh, jo, de har der helt klart noget at skulle have sagt. Æhm, jeg tror ikke, man skal... Altså, det er jo sådan en ting, jeg... Jamen, hvis du kommer som ny skuespiller, ikke? Jo. er det så en god idé, du vil ligesom finde ud af branchen og finde ud af, okay, hvem er kasterne? Du vil komme ud, du vil måske lige blive lidt varm med dem. og sådan ja, noget. Er, ja. det, er det en god business ja. øh, ting? nu var jeg godt det altså, lidt, man skal virkelig være man skal virkelig være en god skuespiller så de ikke gennemskuer, at man bare er ude for at slikke røv. okay så de er vant til, <laughs> at, så de er vant til at folk er, er efter dem det aner jeg ikke men det kunne jeg da godt jeg kunne da godt forestille mig at de ja. oplever det. Ja. Æ, det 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 da være andet, ja. som i alle andre brancher, at at man lige prøver at snakke med dem som ja, ja. måske kan hjælpe en ja, lidt det er da helt naturligt. Um, igen, eller, jeg har faktisk fået meget lignende spørgsmål før, og jeg har faktisk virkelig svært ved at svare på det, for jeg har jo aldrig stået nej, nej. i den situation. Nej, nej, nej. Så det er jo også det, jeg, kan, jeg føler faktisk ikke, at jeg kan give et, sådan, et, et retfærdigt svar, fordi jeg har selv kommet meget sådan, glidende ind ja. i skuespilverdenen, siden jeg var 8. Jeg har aldrig rigtig kendt til andet end at være en del af det på... på på den ene eller den anden måde, ikke? Men du er også varm. De kendte dig jo. Det er forskellen jo. Hvad er det, det? De kunne huske mig, for jeg var barn jo. <laughs> ja, præcis. Det kunne de da. Men hvad hvad har du prøvet som så sådan lidt? Jeg tror, i virkeligheden de fleste mærkelige oplevelser, jeg har med castings, det har jeg været, når jeg laver sådan nogle self-tapes, som det hedder. Det er jo, når du, når du laver til udlandet. projekter. har der ikke projekter. været meget det under corona også? Øh, jo, altså der har man sigt, der kan man, sigt, der har man lavet. Jo, der har man jo lavet self -tapes på danske projekter. Det, er ja. lidt, det har været lidt nyt, ikke? Okay. For det normalt så self -tapes, det er som regel forbeholdt kan man sige udenlandske projekter, hvor ja. hvor en eller anden stor amerikansk producer, han skal bruge en eller anden skandinavisk yeah, yeah. fyr whatever. Og hvad gør du så? Du laver du bare iPhone på dig selv eller? Ja, så, så har vi så et altså enten tager jeg op til min agent eller også tager ud til min bror, han har et godt sådan setup ja. til det med nogle lamper og ja. noget backdrop og sådan noget. Ja. Øh, og så, laver man, så får man måske tre eller fire scener. Ofte dagen før man skal aflevere det. Det er altid sådan helt kaotisk. Så får du lige 10 sider på engelsk dialog, du skal lave til dagen efter. Ikke? Altså det er virkelig irriterende. De er altid, det er bare sådan noget, vi skal bruge det i morgen. Og de ved godt, at man gør det. man, gør man det, slipper ja. alt, man har i hænderne, ja. fordi det, det vil man gerne. De er Ja, øh, de iskolde, de der amerikanere der. Men øh, så tager man ud, øh, og så laver man jo, så filmer man scenerne, hvor man ligesom kun selv er i billedet. Mm. Det er sådan nogen, så der er alle mulige regler. Der må ikke være en, din medspiller må ikke være i billedet. Mm. Kun dig, der må være der. Så du, står også og så du må spiller. ikke have hjælp og sådan noget? Nej, så du står og spiller for en, der står bag ved kameraet, og, ja. og så har du kameraet lige der. Ja. Men der, hvor det bliver mærkeligt, det er jo fint nok, hvis man har en scene, hvor man sidder sådan her og snakker. Mm. Men når man sådan, jeg kan jo huske, at jeg kastede på en eller anden film. Jeg tror, den hed Hercules med The Rock. Øh, okay. Hvor jeg skulle spille kan ikke huske, hvad karakteren hedder. Du ligner jo Her faktisk Hercules jo lidt, når jeg tænker over det. Mere end The Rock. Synes du ikke får uh, yeah, den? <laughs> jeg skulle spille hans uh, Hercules' fætter, okay, som, kan som jeg faktisk ikke kan huske, hvad hedder. Men det ville så være The Rock's fætter. Og det okay. var sådan, okay, vildt nok. Men der havde jeg en af scenerne, og det er det, der tit sker. Så får du så er det sådan noget, et eller andet stort actionfilm, uh, og så skal du stå på din agents kontor for en hvid væg og lave den der scene. Og der var en scene, hvor jeg skulle sådan være blevet hængt op i sådan nogle ræb, og der var nogen, der skød pile og kastede spyd efter mig, og sådan noget, mens jeg sådan kæmpede lidt. Med, altså, det var sådan helt håbløst. Og der hang jeg i, i sådan nogle bjælker op i min agents loft, og prøvede at spille den der scene. Seriøst? men <laughs> det har set så fucking dumt ud, ikke? Ser du så dine ting, efter du har lavet Arh, den der gad jeg ikke. At se. Nej, jeg nej, var nej, bare sådan, bare selv Jeg skal bare sendt, lort, sendt, jeg ja. videre. Altså, det kan jeg ikke overskue, det der. Det er, det, det er nogle af de der, hvor man tænker, ja, okay, vi ser, hvad der sker. Jeg tror bare, de skal forældre sig i i skørheden? Ja, og, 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 og så skal jeg have det rigtige look, og så håb ja. forhåbentlig ringer de tilbage, altså. ja, ja, ja. og så kan vi lave noget ordentligt derfra. Ikke? Så vil man blive ofte så kaldt til casting derover hvis okay. du sådan går videre. Så var, for eksempel, lad tage i Danmark, ikke? Ja. casting, ja. kommer du så til igen? Jamen, altså, det, er også, det varierer meget. Okay. Der kan godt være, at jeg har fået roller, hvor jeg har været til en casting, mm. og jeg har fået roller, hvor jeg har været til fem. Øh, okay. Det kan... Meget, det, kommer man på, hvor meget? Ja. ja, og så har jeg fået roller, hvor jeg ikke har castet. Altså, du ved, det er sådan lidt... Det, det, det varierer lidt, ikke? Mm. der er nogle projekter, hvor de, hvor de, skal teste rigtig mange konstellationer. Det, var Men det er også det, der. det der med, at du skal lave self-tape, er det ikke det? Man kan ikke jo, jeg er ikke glad for at lave mærke den. det og føle det og give sit bedste og det, sådan noget det, anden, det, det, er, det, er, en uh, lidt svær disciplin. Er der nogen, der er meget bedre til self-tapes end andre? Sådan, helt så, klart. Så, hvor de sådan, er, okay, det er deres favorit nærmest. Jeg ved ikke, om der er nogen... Jeg kender nok ikke nogen, der synes, det er deres Nej, men det var, ved, du, hvem, der, der, ved du, hvem der kunne være det? Nej. YouTuber. Nå oh. oh, ja, jamen de vil sikkert elske de, <laughs> de Det vil jo bare tænke... være som at sidde og være arbejde. Yeah, ja, det var sådan lidt. Ja. Yes, nu <laughs> det kameraet det på, ikke? Nej, men øhm, ja. ej, jeg kender ikke nogen, der, der har det som deres yndlingsdisciplin. Nej. Jeg tror, vi som skuespillere lever jo af, af mødet med mennesker, ja, ja. og det er jo det, der er det interessante, og det får du bare ikke på samme måde i, i, i en self-tape-situation. Klar. Øh, ja. um kom du ind på et andet øh, ord, som, øh, som jeg har skrevet ned ikke, mm. omkring det. Det her med roller. Du har jo haft mange, mange, mange øh, forskellige roller. Mm. Altså alt fra Julek til følelsesforladt børsmaler, og ja. du har virkelig lavet mange forskellige ting. Øhm, det jeg altid hæfter mig med, når, eller en ting jeg altid tænker på, når jeg tænker på det her med roller og skuespil, ikke? Mm. det er den der historie med ham der, det spiller Joker der. Altså Heath Ledger? Ja. Det er, hvor han sådan kommer så meget ind i et personens mindset, at han ender med selv at blive skør. For han, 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 han Men går snakker sådan... vi om Heath Ledger nej, eller Jack yeah, Leto? Jeg, jeg tror ham, der ender med... Jeg, kan ikke, jeg er ikke så god er til det navne. Er det nye, nye Joker? Det er, den, der, det er ham, der, der, ender med at dø jo. Altså sådan i virkeligheden. Nej, i virkeligheden, det er Heath Ledger. Ja, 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 ja præcis. Ja, ja. Jeg er ikke så god til skuespiller navnet. Ja, Har du oplevet nogensinde det her med at skulle øve dig på noget, være så meget i noget, at det også begyndte at påvirke dig i virkeligheden? Ja, altså, øh, jeg har jo aldrig arbejdet øh, med, nu ved jeg heller ikke, om Heath Ledger har det, men men method-metoden, hvor du ligesom prøver at være i din karakter, ja. også når du er fri. Det, det er ikke noget, jeg sådan dyrker overhovedet. Nej. Det tror jeg jo er der, hvor man, altså, eller det må jo være der, hvor man netop virkelig bliver påvirket af, af sit arbejde, ikke? fordi man ligesom bliver i det. Øhm, det var også derfor, jeg kom til at tænke på Jared Leto, for det, det ved jeg, at han gjorde, da han spillede Jokeren. Mm. Øh, nu har jeg ikke set hans version, og jeg har hørt, at den ikke er god, men øh, jeg yeah. ved i hvert fald, at han gjorde det, og yeah. gjorde nogle underlige ting, og sendte mærkelige ting til sine medspillere og sådan noget. Men jeg, jeg kan helt klart, altså jeg kan jo godt øh, genkende, øh, da jeg for eksempel lavede øh, Alpha, øh, som du også nævner, mm. den her øh, lidt sådan øh, dystre børsmælder type, hvor det hele <laughs> egentlig bare er sådan lidt ligegyldigt. Øh, det er da klart, det, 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 det kan da godt... Øh, Altså det kan godt påvirke ens, sådan mindset i den periode, hvor man skal arbejde med det. Mm. Men jeg kan også sagtens tabe altså, ud af min rolle. Ja. Men, men jeg vil jo selvfølgelig gerne også... Ligesom, det er klart, der, der er jo ting, der er... Altså der er jo så meget forskel på, hvad det er, du skal lave. Og der er scener, hvor du sagtens kan stå ved kaffebordet fem minutter før og øh, snakke om, hvad, hvad man skal i weekenden. Mm. Og så gå ind og lave øh, det, du skal lave. Og så kan der være andre roller eller andre dage på jobbet, hvor at det er lidt vigtigt at måske um, at ligesom lige være lidt i sit eget og, og og lige mærke den stemning, som man nu skal ind i og så videre. Vi arbejder også i den karakter arbejder jeg også med nogle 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 aspekter eller nogle tematikker, som jeg selv har været igennem, med en far der går bort og og der er min bror som altså som jo så var min rigtige bror. det, det, altså, det gjorde også et eller andet tror jeg ved mm. ved, ved, sådan, ved lige netop den det projekt, øh, som også gav det noget, noget helt specielt for mig. Øh, Klart. Ja, men, men jeg kan godt tage ud af mine roller, og, og det er ikke sådan, jeg tror ikke, hvis du... Hvad er det for et mindset, du går ind i, når du skal lave skuespil? Hvad er det, du siger til dig selv og sådan noget? Fordi det var, jeg kan huske, jeg sagde til mig selv, at jeg startede rigtig sløjt ud til den der casting, og så prøvede jeg bare at sige sådan, okay, nu prøver du virkelig bare at give slip, mm. og bare virkelig sige fuck det hele, nu fuck om du fejler, om du underlig, om du er det. Ja, men det er prøv, meget godt meget Du ved, prøv bare at være her. Hvad ja. er det for et mindset? du bruger til dig selv. Jamen, men, det, men meget, altså faktisk det, du beskriver, det er, jo i virkeligheden det helt rigtige at gøre, fordi det, det, handler om at gå ind og netop slippe. Men er det stadig et ubehageligt sted at gå hen for dig? Eller ja, er det blevet naturligt? Nej, nej, jeg synes ikke, det er ubehageligt. Nej. Overhovedet ikke. Altså, nej. Kommer du også nogle gange til at gøre det i virkeligheden? Hvor du, det gør ikke, vi alle hvor, hvor, du ikke lige tænker over det. Du... Det tror jeg faktisk, vi alle sammen gør. Ja, ja. Altså, det, jeg og, det, det, lidt det tit, ja. og det er faktisk det, jeg mener med, at skuespil i bund og grund ikke er så indviklet i virkeligheden. Ja. Fordi vi gør det alle sammen hele tiden. Øhm, forskellen er bare, at vi gør det på kommando med et mm. kamera i hovedet. Øhm, men alle kan spille skuespil, for det, det, gør man hver dag, synes jeg. Mm. Altså, som jeg ser det. Det der med skuespil, det er jo egentlig bare at tage noget, som, som mm. er så menneskeligt. Det er jo også et meget gammelt fag. Og stå Virkelig på en Virkelig scene har jo... gammelt erhverv. Ja, helt vildt Altså, det, er jo ligesom det var teater og... før jo. Ja, netop. Ja. netop. Så, øh, og det er da nok en grund du har til. Du jeg ikke dig. gået på sådan en teaterskole og sådan noget, vel? Er det det samme øh, skuespilteater? Det er ikke det samme, vel? Jo, altså man kan sige, øh, Statens Teaterskole, som den hedder nu. Ja. Nej, Statens Scenekunstskole, tror jeg, ja. den hedder nu. Det er en teaterskole. Okay, okay. Hvor vi så har øh, øh, forløb, som fokuserer lidt har du mere på, teaterfart? på film. Øh, ja. Ja? Ja. Hvad er den forskel der? Det er, sådan, det er mere sådan, og nu, nu er du på, ja, ja. der er ikke noget at fuck up. Der, der er, er mange noget... store forskelle. Altså, ja. den helt åbenlyse er jo, at du står foran et publikum, ja. øhm, og du ikke kan tage noget om. Det er en helt stor forskel. Er det ikke angstbrugkærende? Jo, jo, altså, nej. Ikke for Fordi dig? Du... Nå, ja. men jo, det kan det godt være. Nu er det faktisk rigtig længe, siden jeg har lavet taler. Ja. Øh, skal jeg være at sige. Men, men øhm, jo, jo, selvfølgelig kan det være. Altså, du kan have premiere og det ja, der. Ja, ja. Øh, men du har jo haft et langt prøveforløb, forhåbentlig, hvor du sådan har indødt tingene så meget, at du føler dig tryg i det, ikke? Mm. Øh, det kan sgu være lige så nervepirrende at stå over for øh, Henning Jensen og skulle huske dine replikker, når du er 19 år eller et eller andet, ikke? Altså, ved, øh, men det er jo bare, det er jo et helt andet, øh, en helt anden ting øh, med, med et afsæt det samme sted. Altså skuespillere ja, ja. har samme klar, afsæt, klar. om det er på den scene eller foran kamera, men, men hele sådan Sætopet af. Omar, der er sikkert også nogen, der lever mere for det der live feeling. Helt klart. Med altså, publikum, øh, der skal kunne mærke det. Ja, ja, Men det er også vildt alligevel som skuespiller, det her med, at du kan lave noget måske i så lang tid. Og mm. nogle film, der tager flere år og nærmest skyde. Mm. Ikke? Mm. Og så kommer det ud, ja. og så er det bare ude. Ja. Og så er det sådan lidt, okay, men du har la lavet det i så lang tid. Er det ikke også en underlig følelse nogle gange sådan lidt? Jo, det er det da, og det er jo især fordi... Altså... Du kan ikke rigtig sige noget, du kan ikke rigtig vise noget, du kan ikke rigtig gøre noget. Nej. Og så lige pludselig så er det ude, og så er det jo lidt... Det er for dig på en eller anden måde, fordi du har været i det. Ja, lige præcis. Og så er det der, alle reaktionerne kommer. Ja, ja, ja. Ikke? Altså nu for eksempel, apropos Alfa, det var en, en serie, vi filmede hen over fem måneder cirka. Mm -hmm. Men, men altså for hele forløbet op til var i virkeligheden et par år nærmest, hvor jeg vidste, jeg havde den rolle. Ja. Og var i meget tæt dialog med Milad Avas, som har skrevet og instrueret den. Så jeg følte, at det projekt varede i to år. Altså, ja. øhm, for mig gjorde det. Og det er jo specielt, at så lige pludselig, så er det done og så kommer mm. der otte afsnit på 42 minutter, mm. og, og også det her med, at så er der nogen, der har en holdning til det, ikke, som, mm. som har set to afsnit, og så, er de, så skriver de, så, det der kunne jeg ikke lide, altså du ved, det er jo anmeldelser, og dem skal vi jo bare acceptere selvfølgelig, yeah. men det er jo også derfor, at man kan blive, det kan være hårdt at læse anmeldelser, fordi det lyder jo som en floskel, men det er jo ens hjertebarn, hvis man yeah. virkelig har arbejdet. Især, hvis så langt tid. Det er fred. det, ja, ja. og så man men, men men kan du ikke se det der? Eller du skal også lige se det hele, før du anmelder ja, ja. Den, altså alt det der. Ja. Det kan være lidt hårdt. Der er være nogen, der stopper med at læse anmeldelser generelt, for musik og whatever. Ja, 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 eller ja, der er det, så jeg det er Fodboldspillere kender mange, der, der faktisk ikke læser sådan, deres rating efter Nej. en kamp eller ser uh, on-site eller Nej. whatever. Fordi sådan lidt, hvad rager mig? Ja, og det er jo i bund og grund også helt ligegyldigt, så man skal, man skal kun læse dem, hvis man også kan tage... Noget med. Tage og sige, okay, det, ja. det kan fordi godt. Fordi i sidste ende er det jo kun én persons mening. Ja, det er jo det. Det er sådan et, ja. Det er alligevel rimelig hæftigt. Det er ligesom en lærer, for eksempel, der ikke synes, du er god til et eller andet. Nå, okay, men skal du så være dårlig til det resten af livet, fordi den her ene lærer mente, at du ikke var god til det her? Præcis. Altså, jeg havde et eksempel på, der jeg lavede en serie, der hedder Markur. Der var en eller anden anmelder, jeg kan ikke huske, hvem det var, som skrev, at, uh, at jeg spillede uh, af helvedes til. Øhm, men, uh, ja. <laughs> Sygt bare, var det han var. Sådan, det var virkelig, han var virkelig bare sådan, det var bare lort. Men min egen branche nominerede mig til en robot for bedste mandlig hovedrolle. Så du ved, der havde det bare slet fint nok. Det var hans mening, ja. men men det er jo som det var netop for at tale ind i det ja. der med, det er en persons holdning, ja, ja, ja. og det kan også påvirkes af alt muligt. Mm. Kan, han, kan han, hun lide selve projektet, eller altså, hvad ved jeg? Mm. Det kan være smag, eller det er smag. Øhm, øhm, ja. Hvilke roller har sådan haft mest betydning for dig, og sådan måske også har været sådan det sværeste for dig? Øhm, jeg synes, Alfa har været sådan, den vigtigste rolle for mig. Øh, det er lidt svært, fordi det er også lidt, hvor er man i sin karriere. Jeg tror, det der er for mig med Alfa, det var, at, at det var en, altså en rolle, som, som jeg synes havde nogle, nogle lidt andre sådan, uh, facetter, end, end mange af de roller, jeg sådan, før var blevet tilbudt. Øh, jeg skal nok være ærlig og sige, at der var en periode, hvor jeg tænkte, at jeg kunne godt tænke mig ikke at være første elskeren. Altså, at bare være ham, der er sådan lidt du ved, øh, ja, charmerende, og det skal bare være sådan lidt let. Og det føler jeg, at Millard gav mig lov til med at give mig adam karakteren i hvert øh, Der gav han mig lov til at gå i nogle helt andre øh, øh, karaktertræk, eller hvad man siger. Ikke? Øh, så så det, var, det var for mig en, en rigtig vigtig rolle at spille. Øh, det var også vigtigt på det På, det må, på den måde, at, at jeg fik lov at spille sammen med min bror. Det har mere bare altså det er bare sådan en, ja, det er også en lille drøm, drøm, der gik opfølgelse, af, at vi skulle spille sammen. Øh, det var også virkelig sjovt. Hvordan var det? Det var, det var fedt. Altså, vi havde jo faktisk ikke så mange. Hvis man har set serien, så har vi jo tre scener sammen eller sådan noget. Ja, ja. Øhm, og, og det er kun en af dem, hvor vi har snakket sammen. Så det er, sådan, det er meget begrænset, hvor meget vi egentlig spiller sammen. Men bare det at dele projektet med, med sin bror var jo fedt. Mm. Øh. Hvis du skal være hudærlig, ikke? Ja. Brødre og sådan noget. Storbror og lillebror ja. og sådan noget. Det ved man jo. Jeg er en farlig kombi. Ja, især hvis man spiller FIFA, ikke? jo, <laughs> det har vi aldrig gjort. Nej, men Nej. hvad hedder jeg, at, øh... har det? Har du nogensinde været noget, hvor der har været sådan et internt low-key konkurrence, som så outburstet out i øh, sådan et low-key som kommer af noget andet, men det kommer igennem her? Forstår du, hvad jeg mener sådan lidt? Altså, vi har skændtes meget, det, det er det, yeah, du yeah, ja, ja, yeah. ja, Men har I nogensinde kunnet mærke, eller har du nogensinde, eller eller har der været nogle gange, hvor det er sådan et underlæggende sådan en konkurrence om, hvem der er mest flyvende og, og sådan noget? Altså, i forhold til skuespil, tænker du... Ja, øh, yeah, ja. Yeah. nej, altså, jeg... Det er jo meget, altså, det er jo, Man skal virkelig være ærlig, hvis man siger ja, jo. <laughs> ja, men helt klart. Jeg vil, jeg vil sådan der, Jeg vil sige, at... Øhm, Netop som jeg også fortalte dig, så i vores barndom, der var det ikke noget, jeg drømte om at skulle. Mm. Havde jeg drømt om at skulle være skuespiller mm. i vores barndom, og, og forløbet havde været det samme med, hvad jeg lavede og han lavede, mm. så kunne det have været hårdt, fordi mm. han lavede rigtig meget. Mm. Så hvis jeg også havde gået og drømt om, at det skulle jeg, så, så tror jeg, at det havde været lidt svært. Mm. Øhm, men fordi jeg ikke havde det, så blev det aldrig sådan en. Jo, jeg kan da huske en gang, jeg kan huske første gang, da han lavede det der, øh, den der Peters jul, hvor han blev hovedrollen, så fik han jo penge. Jeg fik bare sådan et VHS-bånd og noget slik, ikke? Øh, <laughs> æh, jeg tror, jeg fik 8.000 kroner eller sådan Der var jeg bare sådan, what? Yeah. Du har fået 8.000, mand! Yeah. Altså, jeg havde haft 10 år. Jeg yeah. var sådan, det er fuldstændig sindssygt. Mange penge, det er jo ingenting. Men det var det yeah. virkelig dengang. Æh, og der var jeg bare mega med sundhed. Jeg ville fucking også have 8.000 kroner. <laughs> ja, <af." laughs> men, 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 øh, men nej, der var ikke på den måde, der var sgu ikke på den måde konkurrence omkring det, og det føler jeg egentlig heller ikke, der i dag. Vi, jeg føler også, at vi står ret sådan, altså vi står meget i samme sted på en eller anden mm. måde. Vi, vi, kan begge to leve af vores skuespil. Vi, vi, tror, vi står også begge to et sted, hvor vi gerne vil lave endnu mere, end vi gør, men det er ikke sådan, at den ene bare brager afsted, og den anden Nå, bare slet nødvendigt. ikke laver noget. Nå, øh, og det, det, tror jeg heldigvis, at, altså heldigvis er det sådan. Ja, ja, ja. Fordi men man, ja. man, ved jo meget i søskende par, og de der, er især folk, laver nogle forskellige ting eller det samme, og ja. arbejder lidt op og ned i samme branche og sådan noget. Så det er jo, det er jo meget menneskeligt, du ved, øh, i sin underbevidsthed at få sådan en følelse, man sidder man bare derhjemme, måske den ene sidder og og keder sig lidt og tænker, min drømme og, ja. og den ja. anden kommer bare hele tiden, bam, bam, bam. Det Så, det sådan det. Lidt. Så kan man også få følelsen af sådan lidt, okay, jo mere han gør det godt, jo mm. mindre føler jeg mig værd, ja. eller jo mindre føler jeg, at jeg kan noget. Ja. Eller mere hedder det. ja, ja præcis. Altså, jeg tror, vi er egentlig gode til sådan at, være ærlige, og det er ærligt, at bare sådan bakke hinanden op. Det er nice. Jeg vi tror havde... også, det handler meget om, hvordan I, jeres forældre ligesom har ja. Ja, på eller andet, så Ja, fuldstændig, for det er aldrig blevet gjort til en konkurrence. Det er aldrig blevet, den, den øh, ild er aldrig blevet fået. Øhm, men ja. jeg kan jo faktisk huske en gang, hvor jeg fik en, øh, den, øh, den rolle der med Kur, som var lige efter, at jeg var færdig på skuespillerskolen, hvor jeg fik en hovedrolle mm. i en tv-serie. Det var super fedt. Og jeg ringer helt glad til min bror og fortæller det. Uden om, at han faktisk kastede på den, og ikke mm. endnu havde fået at vide, at han ikke fik den. Mm. Yeah, okay. <laughs> det sagde han ikke der i telefonen. Han, han, var, han var stor nok til bare at sige, om til lykkebror, det er super fedt yeah. og sådan noget. Men den, det, det, ved jeg, han har sagt. Det, det, var jo, det gjorde lidt ondt på ham der, lige for, at få den på den måde. Mm. Men til gengæld, så blev han i samme sådan, periode der ringede op af en fyr, der hed og Avas, som skulle lave en eller anden film og, ja, øh, for det, 2 millioner ja, kroner, ja, som han ikke... Og han anede ikke noget om det der, og det viste sig at være et sindssygt, en sindssygt god film, han lavede, og, og en rolle, som gav ham sindssygt meget efter det ikke en film, der ble, øh, blev øh, hvad hedder det, finansieret? Sådan noget, Simon Kær også? Jo, og der var sådan en private investor ja, ja, også. DFI havde ligesom afvist den, og så fik øh, Midi rejst et par millioner igennem private investorer ja, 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 ja. Og lavede den her film, som jo altså, især taget budget og så videre betragtning og en debutfilm og alt det der, blev en, en kæmpe succes. Hvad var den hed? Mens vi lever. Ja, ja præcis. Æ, og, var, og det var en god rolle for min bror. Det var også en rolle, lidt som når jeg taler om min alfa-rolle, så var det også lidt, tror jeg, nu skal jeg passe på, at jeg ikke siger for meget på hans vej, ah. men, men jeg mener, at jeg har hørt ham sige, at det også på den måde var en en, en rolle, som gav ham nogle nye muligheder. Mm. Æ, men det var bare meget sjovt, at der, hvor vi blev allersen tættest konfronteret med det der, ja at der løste sig alligevel. Fordi ja, vi begge ja. to lavede nogle ting, der gjorde noget rigtig godt for os, og som var fedt. Det var bare fantastisk, jo. Ja, og det, på den måde har vi været heldige. Ja, ja, altså. ja. Fordi jo, vi kaster da nogle gange på de samme ting, men det plejer at løse sig på en eller anden måde. Ja, ja. det er fedt. Det er vigtigt at have sådan noget der. Det betyder meget også for hverdagen, og bare livet ja. generelt. Ikke? Det her med at have familiære forhold generelt i familien, som går godt. For det er nu om dagen, man bliver sgu overrasket over, hvad der sker. Altså du ja. ved, folk de sgu ikke lige så meget på familybølgen. Altså, det især sådan noget som i Danmark, du ved, der er du bare 18, der bliver du bare kylet ud, du ved, og så skulle du bare, altså sådan et, jeg kommer jo fra et andet sted, hvor man er meget, meget famili familie, familie, ja. hele tiden og sådan noget, ikke? Men jeg tror også, jeg vil så sige, at nu, da mig og min bror mistede vores far, der blev vi også bragt meget tættere sammen. Man, og jeg tror, det satte nogle ting sådan i perspektiv. Vi var lige pludselig... Øh... Lige pludselig, så var det bare os og vores mor, vi skulle lidt sådan, altså hun kan klare sig selv, hun er en virkelig ja, ja, men sej kvinde, men, vi, skulle men ja, vi, skulle, vi var ligesom lige pludselig de der, uh, mænd i familien, det lyder meget gammeldags at sige det på den måde, men det tror jeg virkelig bragt os sammen, og jeg tror også, det har sat vores ting, altså det har sat så meget i perspektiv for os, at det nytter sgu ikke noget, at, at, at begynde at, at skabe frustrationer, og splid omkring noget, der ikke er vigtigere, end om man fik en rolle eller ej. Altså, mm. vi, skal, vi bliver nødt til at holde sammen, Øh, og det gør vi og så glæder vi os på hinandens vegne og så bakker vi hinanden op og har hinanden som støtter i en i en branche som også kan være sindssygt hardcore og være enormt frustrerende. Hvad er det øh, så hardcore? Øh, jo, men ved den? du var selv inde på det tidligere, at man får mange øh, nej'er, ja. altså, og, og, og du ved det er, det kræver jo, at man hele tiden, du er hele tiden til jobsamtale, ikke? Ja, ja det, det er altså, det. Det, jo kræver, at du hele tiden kan kravle op på hesten igen, ikke? Det er sygt nok. Når folk er jo bare vant til at have deres arbejde, og så er de på arbejde. Ja. Her der er du sådan, det er til jobsamtale hele tiden. Fuldstændig. Mange, mange, rigtig mange gange om året. Ikke? Og der er det jo altså fedt, fordi så kan man sige, ja, jeg har det også... Branche, jeg kommer fra, der er det jo sådan et, der er jeg jo ikke jobsamtale jobsamtale hele tiden. Der er det Nej. sådan et, der er nogen, der måske vil lave noget, eller jeg vil pitche et eller andet, og så ja. er det sådan et... Du er med til okay, selv at skabe Ja, det. og så er det sådan, du, okay. Ja. Men i skal jo hele tiden ud til sådan en eksamen på en eller anden måde. Ja, vi skal hele tiden det må ja. være hårdt. Ja. Det er jo ligesom fodboldspillere og lidt sportsfolk, ikke? De, jo, jo. de, kommer jo til kamp, og så er det hver gang, er det bare en eksamen. Ja, hver ja. træning skal du være. Ja. Det er hårdt mentalt. Ja, ja, præcis. Og der er det fedt at have sin bror, som, som forstår de der både op- og ned ikke? Fordi mm. jeg har også nogle, nogle, af mine tætteste venner, er også i samme fag. Øhm, og dem kan jeg også bruge, men jeg kan især også bruge min bror som en støtte, ikke? Ja, klart. Ja. Øhm, snakker lidt om det her med workflow, og du spiller ret sjovt det her med, at man arbejder nogle gange så lang tid for, for altså rejsen er så lang, ja. målet er her bange ud, ikke? Ja. Det er jo podcasten, jeg er jo også rejsen, og den er ligesom lavet på grund af, at selvfølgelig passer også meget godt med navnet, med konceptet og det hele, hvem der øh, er med på det og støtter det og sådan noget, du ved. Men øh, det var mig, der ligesom stod, stod, op en dag, og så var jeg sådan lidt, hvad fuck er det, jeg laver, mand? Ja. Artit siger det meget go godt, artit, artit han siger det rigtig godt i det interview, vi har lavet, hvor han siger, at hvordan kan det være, at jeg kan stå på Roskilde-scenen, performe for, jeg ved ikke, flere tusind mennesker. Ja. Det, jeg altid har drømt om. Og så ikke føle den, men så gå hjem, og så om morgenen, eller om natten, øh, morgenen, hvis man har været ga godt gang i den i lang tid, åbne sin telefon, se folk, der har tagget en, og så kigge på de videoer, og føle feelingen bedre der, <laughs> Ja, er En, der han stod på scenen. Ja. Ret vildt at ja. sige det. Jo. Det var sådan lidt lignende følelse, jeg også havde, hvor jeg fandt ud af sådan lidt, okay, rejsen, den er fucking lang. Ja. Målet er her. Ja. Og nogle gange så er du bare så målretter, så er du videre til næste mål, og videre til det næste. Ja. Hvordan ser du det, altså sådan der, det her med helt det her, med at, du husker du også at nyde ligesom rejsen. rejsen, i stedet for, at det kun er sådan lidt, okay, nu skal jeg have det her, nu laver jeg det her, nu kommer det ud. Ja, det gør jeg, og det er også, øh, jeg, for, jeg, forstår det der, og det er kommet til mig med årene, vil jeg sige, fordi sådan har jeg ikke altid haft det. Nej. Og det er også noget, jeg stadig skal nogle gange minde mig selv om. Ja. Øhm, og det lyder totalt gammel far, men der sker jo altså også bare noget, når man, når man bare bliver lidt ældre, og, og, og man finder ud af, at vi er her altså en gang. Og, ja. og, og, altså jeg som sagt mistede min far i en tidlig alder. Jeg var 24, han var, han var 58, ikke? og jeg kunne faktisk huske, at den rammer den dag, jeg fyldte 29. Der gik det op for mig, at hvis jeg ikke Altså, hvis jeg bliver ligesom min far, så er jeg halvvejs i Og det, det ramte mig så, Matematisk, så hårdt. Matematisk, den er vild nok. Ja, men det ramte mig så hårdt, at det, det tror jeg bare var sådan en, en, et wake-up call. Og det er ikke fordi, jeg siger, at jeg har planer om at være her længere, end han var. Men, men jeg kan også være væk i morgen, og det lyder virkelig som en kliché. Men øh, det nytter simpelthen ikke noget at hele tiden have, have målet øh, i, i sigte, og ikke også være til stede i nuet. Og især ikke med det, jeg laver. Der skal jeg være til stede i nuet, for ellers bliver det heller ikke godt. Øhm, det betyder ikke, at man ikke kan have ambitioner for fremtiden, men øh, livet er sat mig for kort til ikke at nyde det, mens det er der. Fordi jeg tror aldrig, hvis man bliver ved med at have den tilgang, så tror jeg aldrig, at man er helt tilfreds. Øh, og, og jeg skal igen minde mig selv om det. altså Jeg har en, en tendens til at, at kigge frem. Øh, så det er ikke, fordi jeg sådan har, bare har set lyset og, og er totalt i senden men jeg, jeg har alligevel gjort mig selv opmærksom på det, og det er et, et, i hvert fald et godt skridt på vejen til at være mere til stede, hvor jeg er. Mm. Æ, og så nyde at sidde her, for eksempel. Yeah. Altså sådan, I stedet for bare at se det som en, så laver jeg det der, fordi det, og så skal de se det, når det kommer ud, sådan noget. men bare ligesom er i den her snak nu. Mm. Ikke? Det er jeg glad for, at du siger. Det er ja. Noget af det, jeg går meget op i, i mine interviews, det er det her med, at, at folk går derfra og også selvreflekterende omkring sådan et år. Jeg lærte faktisk egentlig noget omkring mig selv i dag, fordi ja. der blev stillet nogle spørgsmål, som var lidt anderledes, Så det er jo en lang samtale, det er ikke bare et interview. Nej, ah, nej, præcis. Øhm det, er, det, det er jo noget af det, jeg er allermest stolt af med den her podcast. Det er jo det her, de her lange, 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 lange beskeder, Lang. man får fra folk. Altså, ja. jeg siger til, at jeg har fået sådan nogle rigtig lange beskeder fra folk, ja. som skriver sådan lidt, om oh, du har været med til det her, eller det her afsnit har været med til at gøre det her for mig, og sådan noget. Og det bliver sådan lidt, det kunne man godt, var i starten, da man lavede det, man lavede, og jeg har alligevel også været i gang i 10 plus år med at lave alle mulige forskellige ting. Ja. kunne man godt, da man var lidt yngre, sådan lidt, Tal det lidt for givet sådan et, okay, ja, Fedt nok, nej, nice, selvfølgelig svarer jeg altid folk, men man er hurtigt videre. Ja. Så for at lige tage den der, ja. lige læse, prøv at høre, der er et menneske, ja. som skriver og bruger tid på at skrive en lang mail til dig, hvor man bliver sådan lidt, jo, længere, jo bedre den er, jo længere tid tager for mig for at svare, fordi jeg tænker, jeg kan ikke svare kort på det her. Nej. Så nogle gange har jeg valgt at skrive til folk og sige, send mig lige dit telefonnummer, selvom jeg ikke kender dem. Ja. Og så er de sådan, what the fuck, du er. Så <laughs> og så ringer jeg til dem. Ja. Og så siger jeg, hey, hvad så? tak for din du var besked og alt det her, så bliver de sådan, what the fuck? Ja. Okay, sådan, det, du, er, okay, sygt nok, du ved, ikke, ja. nej, men, bror, jeg sætter stor pris på det, og så kan jeg også godt mærke på mig selv, og så får jeg det også bedre med mig selv, at jeg tager mig tid til at gøre sådan nogle der ting. Ja. Fordi, så du engagerer dig, og du... Ja, især hvis det er nogle lidt vildere ting, og lidt mere, at folk har ligesom lagt noget i det, ikke? Jo. Vi tog en lille, uh, lille break. Folk skal allerede ind og have en lille... Der var nogen, der lige skulle ind og have en morgenbar. Ja, det er måske. Hvad er, det, der er det i dag? Det er fredag. Jeg kan det er huske helt, den er det. Det giver, helt den er legit. Helt legit. Fuldstændig. Men er den også legit, at vi... du har jo valgt sted. Jeg har Min, min gæster ja. vælger jo sted. Ja. Æ, hvad er... Klud, MC Klud. Ja, Kluden. Jamen, jeg har er der været, en karaokebar herinde øh, egentlig? Øh, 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 nej, det er der sgu ikke. Det burde der være. Nej, det burde der nemlig overhovedet ikke være. Burde der ikke være det? Nej, det skal blive ved med at være sådan, lige præcis som det er. Jeg okay. har set sådan her ud, i hvert fald de 14 år, jeg har kommet her. Øh, okay. Og jeg er kommet her, fordi jeg, dengang jeg flyttede hjemmefra, ja. altså, lige efter jeg var blevet student, der øh, flytter jeg ind her på Istedgade, 50 meter den vej. Mm. Øh, og jeg har ikke noget fjernsyn, så det bliver her, jeg ser alle FCK's udekampe. Øh, fordi jeg havde fast plads ind i parken, men jeg var ikke så tit away, så jeg, jeg sad hernede og så FCK, øh, og så begyndte jeg også at komme her i weekenderne, og så var det ligesom... Altså, det blev, det blev sådan et, et stamsted for mig ja. dengang, øh, og, og jeg har virkelig øh, siddet og tænkt mange tanker øh, om, hvad jeg skulle i livet okay. netop hernede. Og det har både været i ædru og, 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 og mindre ædru tilstand, ikke? men jeg synes bare, der var noget... Oplagt, når, når nu det er en podcast, der hedder Rejsen, og som, mm. som omhandler øh, min rejse også, øh, mm. som jeg, jeg synes, det var oplagt at sætte sig her, fordi jeg føler lidt, at min rejse startede dengang, jeg flyttede hjemmefra, og så begyndte den der. Det var ligesom et helt nyt liv, der åbnede sig, og der var det her bare en, en stor del af det. Æ, så ja, det er lidt et legendarisk sted. Jeg kan virkelig godt lide viben her. Ja. Jeg synes også, det er ærgerligt, det der med, at... Jeg ved ikke om det er bare mig, men er, og mit miljø, er kommer fra, men sådan lidt, at man ser ned på bodegager. Fordi i andre lande, du, hvis du tager til UK for eksempel, ja. så er det bare en ting. Går du Fugt ind denne. på bodegaen, Hvad får pop? du lige du, noget mad og lidt at være. Ja. Det. Det, det er jo et hyggeligt sted jo. Ja. jeg har lagt mærke til faktisk, det jeg synes, der er fedt, det er, at jeg har begyndt at lægge mærke til, at der er mange unge. Mm. som faktisk er begyndt at gå på budækker som en, som en sej ting, som en øh, social ting, som sådan en, du ved, jeg vi på diskotek og alt Jeg det tror helt klart, at bodegaen har, ja. har, har, har fået en øh, opblomstring, ja. forestiller jeg mig. Det er jo svært at ja. sige, hvordan det ja, ja. var for 30 år siden. Der er jo øh, også forskelligt fra bodega til bodega. Ja, ja. ja men, og jeg vil sige, her er jo et af de steder, hvor der netop er et ret bredt publikum, ikke? Okay, jeg vil sige, der har været andre steder ud, altså Søborg på Dækker på Søborg Hovedgade, var sådan måske lidt mere det samme klientel. Og, ja. <laughs> og, ja. men, men, her synes jeg jo, at man møder sådan lidt, lidt af hvert. Ja, Æh, det er da også nice. Ja. Der går du med gammel det hele. Der er i hvert fald masser af uh, storytelling, der kommer igennem her. Det er der. Og det er jo noget af det, jeg elsker allermest ved det, jeg laver. Ja. Det er jo, at jeg synes, at historie også noget kan være med til, at storytelling kan være med til at ændre folks liv det må jeg love dig for, at, der må der være masser af sindssyge samtaler og storytelling, der har været her igennem de årene. Der er, hvis, altså, hvis disse murer kunne tale. Ja. Det er sindssygt. Ja, de har helt klart nogle øh, hemmeligheder på mig hernede. Nej, det, det er perfekt, sådan det skal være. Hvad hedder det? Rejsen podcasten går jo også meget med, sådan, at vi starter lidt i starten og kommer lidt længere frem, og så har vi altid sådan nogle, nogle udspring til nogle forskellige diskussioner eller emner, eller noget, jeg gerne vil vide. Ikke? Ja. Hvad hedder det? du er blevet far. Ja. Og øhm, du har selv selvfølgelig meget tragisk mistet din far. Mm. Øhm, har du sådan lært nogle ting af ham, som du også tænker meget over i forhold til det selv med at være far og, og sådan noget? Reflekterer du nogensinde over det? Ja, ja det gør jeg. Altså, jeg, jeg. tænker meget tilbage på, hvordan, hvordan min egen far øh, var over mm. for mig. Mm. Øhm, fordi jeg synes, han var et, klasse eksempel, som jeg ikke altid selv kan leve op til. Altså jeg synes virkelig, at han var en god far. Øhm, så det er helt klart, at han, han er et forbillede for mig, også i den, i den rolle, jeg har som far. Så vil jeg sige? Øh, min opvækst var anderledes, fordi min mor og far boede bare altså sammen, og, ja. og, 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 og totalt kernefamilie, hvor man kan sige, at mig og min søns mor har aldrig øh, boet sammen og, og været sammen som par. Så det gør jo selvfølgelig, at, at den dynamik er anderledes. Når jeg har min søn, så, så har jeg ham også. Og det er bare mig og ham. Hvor gammel er han? Han er syv. Okay. Uh, jeg har en kæreste, jeg bor sammen med, og hun er der også. Det, er ikke, det, yeah. det skal ikke misforstås, men det er jo mit barn. Og det er jo, i mange år har det jo kun været mig og ham, ikke, når, yeah. når han var hjemme hos mig. Så det har jo også ændret. Det er jo lidt anden dynamik. Jeg tror, at min egen far var jo sådan lidt... Altså, når det blev lidt bøvlet, så var det jo min mor, der ordnede det. Så yeah. det, jeg, jeg står ligesom måske med lidt flere øh, ting, jeg skal forholde mig til, end mm -hmm. han skulle. Mm -hmm. Og det gør måske, at jeg ikke altid kan være helt ligesom den samme far, som han var, mm -hmm. selvom jeg gerne ville. Øh, men jo, så jeg, bruger ham, jeg har ham helt klart som et forbillede. Men er det ikke hårdt at skulle være efter sig selv? Om, og i sidste ende, sådan, det er ligesom det samme spørgsmål, sådan, hvornår, man dansk, hvornår man er dansk? Hvornår man en god far? Mm. Hvad er en god far? Ja. Altså, altså ja. er det ikke en, en hård ting? Jo, helt vildt Fordi i sidste ende, så er det jo, hvordan du selv har det Fuck hvad alle andre synes, eller siger, ja. eller et eller andet ja. Men man er jo også, i sidste ende, også, tror jeg, sin egen hårdeste kritiker også. Det er de fleste Ikke alle, jeg de... kender også nogen, der er pissebedøvende Med alt ja. Ja. Men altså, prøv at det... du... Jo jo, det er jo sådan en af vores helt store øh... Altså, eksistentielle Problemstillinger, det er det der, hvordan er vi de bedste øh, Forældre for vores børn Det er mm. virkelig noget, jeg har opdaget, hvad det betyder altså fylder sindssygt meget. Og øh, nu er min søn også blevet syv år, og på den måde kan jeg også mere direkte høre ham sige ting til mig, og altså, jeg kan bedre forstå mm. og ting, der ikke fungerer for ham, som jeg gør, eller sådan, vi kan faktisk snakke om det. Ikke? Det ja. kunne vi jo ikke, da jeg var helt lille. og Jeg har det sådan, at vi, vi gør alle sammen det bedste, vi kan, forhåbentlig, øh, for at være den bedst mulige forældre for vores børn, men vi er også alle sammen mennesker, mm. øh, og, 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 og du ved... Vi kommer alle sammen til at gøre ting, vi fortryder øh, yeah. i forhold til, hvordan vi håndterer situationer osv. Og, og det er jeg også kommet til. Men jeg tror bare, det handler om, sådan, det er jo helt generelt det der med, når man er en type som mig, som også du ved, øh, netop øh, har den her retfærdighedssans, og mm. måske også lidt har et temperament nogle gange, og, og i hvert fald ikke er bange for lige at tage en diskussion, så synes jeg, det er enormt vigtigt at kunne... Øh, kunne erkende, når man har været over stregen og sige mm, undskyld mm, hurtigt, mm, Helst så hurtigt som muligt. Mm. Øh, og det det, er det samme med min søn Altså hvis jeg føler, at jeg har været uretfærdig over for ham, så, mm. så, så snakker jeg med ham om det og jeg siger til ham, at det er jeg virkelig ked af og det var det blev sagt på en forkert måde. Ja. Og, og det er helt okay, at han reagerede som han gjorde osv så videre. For børn er også mennesker og du kan ikke bare de glemmer det ikke. Altså så, du, du skal behandle dem ordentligt. Nu kommer jeg også fra et andet sted, ikke? hvor at man snakker hårdere, og man fik man også lige en øh, en, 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 kaster, en, en efter så et bælte på røven, og det, Og har det sådan lidt nogle gange, synes jeg, ikke fordi jeg siger, at man skal kaste en sudsko efter sine børn, <laughs> eller sådan, ikke, det ikke men jeg tror bare, at nogle gange i Danmark, så har vi, så er vi rigtig hurtige til ligesom at bestemme, hvad der er rigtig og forkert i en anden persons familie. Ja. Ikke? kæmpe problem, synes jeg. Ja. Altså, fordi ja. at, hvis jeg har da set mange børn, der vokser op med rigtig blide forældre, ja. så det kan gå helt galt. Ja ja, intet, har brug for Intet eh, respekt, intet granser. noget, ingenting. Nej. Så det der med at, jeg kan godt se hvad du mener, nogle gange tænker du sådan, okay det kan være, at du er for hård eller dit mm. eller dat, men i sidste ende skulle du huske, at hvis der ikke er nogen regler, hvis der ikke er nogen, du ved, altså no, ja, nogen normer, nogen, altså de her forskellige ting, ja. så får du også, når du kommer længere frem, et barn som altså måske bare giver en fuck. Altså, det jeg er jo synes, også at jeg... huske en ting, nogle gange, når du viser ja, de sider af dig selv, så viser du kærlighed faktisk. Ja. Fordi det værste, du ville kunne vise nogensinde, det var ligegladhed. ligegladhed ja. Ja, men helt, jeg er helt enig, og, og altså, det er præcis sådan, jeg ligesom går til det at, at opdrage min søn. Det er, mm. at, at han har brug for hovedsageligt to ting, og det er rammer, som mm. han kan forholde sig til, mm. og kærlighed tryghed. Ja. Lad os kalde det tre ting. Kærlighed og tryghed er lige i min verden ligesom en og samme ting. Hvordan har det været at blive far? <laughs> det var vildt. Jeg var, jeg lige, jeg, jeg lige at fylde 25, ja. og så øh, det var det var det var meget tidligere, end jeg havde sådan, troet. Øh. Men det er skønt, og i dag er det jo fantastisk øh, at sidde her som 32-årig og han dreng på syv, hmm. og når han er 18, så er jeg 43. Altså, vi kan jo, så kan vi jo lave ting sammen. Det er din bedste sammen. ven jo. Ja, jamen, præcis. Det sagde også til ham i går, ja. at øh, du skulle min bedste ven. Og det bliver kun mere og mere, kan jeg mærke, jo ældre han bliver. Altså, ja. vi, vi kommer jo tættere og tættere på hinanden. Det er det samme, når du har en, øh, en storebror, så når man er 15 og 18, så er der måske lidt langt imellem. Ja, ja, ja. Men, nu, men når man er 32 og 35, så er det noget andet. Ikke? Mm. Og på samme måde nærmer mig og min søn os også også hele tiden også i kraft af, at vi bare... Øh, nu har vi lige været på en skiferie sammen okay. i Norge. Nice. Bare mig, og ham og min mor tog med, øh, og det var fantastisk. Mm. Altså, at har lært ham at stå på snowboard. Altså, det var den bedste ferie, jeg har været på nogensinde. Øh, så det var dejligt. Wow, ja. det var en følelse, vi, det, der, vi, vi, det en syg følelse, det der med at have en, en søn eller et barn for den, så jeg også ja. Have en uh, datter, og så se dem lære et eller andet. jeg, var ham der, der, bare stod og filmede ja. og huede og lagde det ud på Instagram, og, ja. et, og var jeg var sådan, Okay, der er ikke nogen, der gider at se det. Det var der så. Jeg synes faktisk, at vi folk tog meget pænt imod det. Ja, ja, ja. Men jeg var virkelig ham der, den stolte far. Nej, nej, det folk ikke gider at se, det er, hvis du hele tiden lægger alt muligt op, ja, ja. Du, Så man ja. skal være sådan lidt bedre til at ligesom at vælge sådan lidt, og hvornår lægger man noget Eller, op, som man ja. giver mening. <laughs> ja, fordi at... Ja, jeg ved godt, hvordan folk har det med deres børn. Jeg kommer sikkert selv også til at være sådan, ja. men man skal huske sådan lidt, du. man kan ikke bare lægge random ting op hele tiden, for det er så til sidst ens attention, sorry, jeg siger det, men det, jeg siger bare undskyld ja, jeg helt ikke, inden. det er alt tænker. Jeg er helt enig. Jeg er helt enig. Altså, hold kæft, men ens Facebook-feed blev lige pludselig meget med børn og, ja. og, og bryllupper, ikke? ja, ja. Øh, da man nåede 30, okay. så var det ligesom det, der fyldte øh, Det kan godt blive lidt uh, trættende Så ja. det, det tænker jeg da over ikke Men øh, så, det, det begy så begynder du lige pludselig at fyre op for at bygge med en barbjer Nå ja <laughs> Hvad sker der for det? Jamen det, der sker det, at jeg på et tidspunkt øh, køber en lejlighed øh, ja. Fordi jeg bliver smidt ud af den lejlighed jeg bor i øh, Hvordan bliver man smidt ud af det? Er der ikke, jamen det var faktisk noget familie, der ejede De ville bare gerne selv bruge den Nå, okay. øh, Så de sagde til mig Prøv, at du, Hvor du lang tid har... deadline fik du? Ej, men jeg tror faktisk, jeg fik et år. Så der var, okay, okay, altså, okay. okay. Og og så masser af tid. Så gjorde du det selvfølgelig sidste måned, og tænkte, fuck? Nej, nej, nej. nej. Jeg tror at faktisk, så kun jeg både et halv, og så flyttede jeg. Fordi så var det, okay. jeg tænkte, okay, så må jeg, så må jeg finde mit eget. Mm. Og så købte jeg en lejlighed, som min kæreste og jeg på, tid, på det tidspunkt ikke sammen, hun var med til fremvisning, og hun var bare sådan, det her, det køber du bare ikke. Det er noget værd lort. Ja. Så tænkte jeg, Ej, det gør jeg sådan krammer ikke? Så jeg så tænkte sådan, så køber jeg den sådan lidt billigere, og så kan jeg jo gå og ja, ja. prøve at gøre den lidt lækkere. og sådan noget. Ja, ja, ja. Og så hyrede jeg en tømmer til at, at, lave nogle ting, og så hver gang han var der, mm. så, så, fulgte jeg sådan lidt med. Jeg tror, jeg, jeg jeg tror, synes, jeg var lidt irriterende i starten, fordi han, jeg sådan kiggede ham over skulderen, men det var egentlig fordi, jeg kunne se, at det her vil jeg gerne selv lære. No, yeah, yeah, yeah. Øh, og det betød, at jeg faktisk lærte det, øh, og, og... så har jeg faktisk også hjulpet ham med noget af hans. Du, no. øh, da han skulle lave en lejlighed, fordi så var vi sådan, så kan vi da hjælpe hinanden lidt, og jeg lærer lidt af det og sådan noget. Øhm, og så var jeg med ude og gå og rive lidt ned hos ham, og prøve at bygge en væg og sådan noget, fordi jeg bare synes, det var sindssygt spændende, og, og jeg fandt ud af, at jeg, det gav mig virkelig noget at arbejde med mine hænder. Og arbejde med noget, hvor jeg ikke er heroppe og i følelserne og alt det der. Mm. Men bare... Og jeg, jeg elsker det, er jeg har... Du og du jamen, tænker ikke på alle muligt nej, det er det. Altså, jeg er totalt... Jeg kobler ja. totalt af med det. Og det lyder sådan ja. næsten irriterende. For det er lidt ligesom, når folk siger, at de er kobler af ved at gå ned og løfte tungt jern ned i tænder. Ja. Altså, jeg bruger det jo er bare er sport lidt, til det. Det er det, og ja. det er, det er, det er præcis det samme. Man skal have det der frirum. Er ja. altså, syg? Hvis man ikke har det, man bliver helt skør. Præcis. <laughs> øhm, så, så det, og så to, valgte jeg bare Med, med, med min lejlighed der lidt At tage, tage folk lidt med på rejsen i, i, ja. på, Igennem min Instagram Hvilket faktisk Jeg var meget i tvivl om sådan, ach, det Måske lidt mærkeligt sådan noget, ja. men, men det virkede som om at Folk bare synes det ja, men, mor, var det, sjovt det, jeg, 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 jeg kan forestille mig For eksempel at din far har Også har været handy Han var mega handy Ja fordi så bliver man også sådan lidt Okay man vil også gerne prøve Nogle gange At gøre sin far stolt På en eller anden måde ja. Ikke? Ja. Kommer bare øh... til den anden. Hey. Hej Hej hvad det hedder. Øh... Så nu er der gang i bæksen Der er en, der er en du kender der, <laughs> ja, men men øh, og, og faktisk fordi min far var henne, så var ja. jeg det ikke, fordi han lavede jo alt for mig. Ja, ja, så lærer man jo ikke noget, medmindre han tvinger en til at sige, hey, nu skal du lige. Og han var sådan en, det, det fik så jeg bare. Ja. Og da han så gik bort, så var det min bror, jeg måtte ringe til, når ja. jeg skulle hænge den lampe ja. op. Og på et tidspunkt så havde han to små børn, og ja. han synes måske det var lidt bøvlet at skulle ind og hænge en på på mig. Eller jeg følte ikke, at jeg kunne bede ham om det. Hvad hedder det? Det er også nogle ting med nogle gange, at så synes jeg, vi er på vej hen i en verden, hvor at alt skal hele tiden gøres til sådan en... Det er fedt nok med, med du ved, ligestilling og alt det der. Du ved, det er fucking vigtigt. Mm. Men sådan lidt, en mand skal kunne være handy. Du ved. <laughs> og en kvinde, også manden for den skyld det er jo meget fedt, hvis hun kan lave mad. Og det, der sådan lidt sker i, i, i den nyere generation, det er jo, at mændene bliver mindre handy. Kvinder tænker sådan, åh, oh, fuck det, du ved ikke, det er nemmere at bestille takeaway. <laughs> og det er sådan lidt ærgerligt, fordi du ved, altså jeg har jo selv lavet på grundforløb så kokke sådan noget, så du ved, jeg har ikke noget problem, fordi jeg, jeg kan jo rigtig godt lide at lave mad. Ja. Så er det er sådan lidt, jeg har ikke noget imod at være ham, der laver maden. Det er meget vigtigt at sige, det ikke, fordi, det gør jeg, er sådan, jeg også, det er ikke, fordi jeg er sådan en total old school hulemand, sådan noget, du ved, jeg går bare arbejde kvinden bare derhjemme og sådan noget, ikke? Men, øh, men jeg synes, det er fucking fedt, og jeg bliver sådan lidt misundelig på det, fordi jeg har slet ikke nogen handyman overhovedet, kan ja. du følge føle mig? Og det er sådan lidt, oh, jeg, jeg, synes, det er sejt, det er, jeg synes, det er godt. Tak. Og jeg synes, det er fedt, at du også lægger det ud, og sådan ligesom være med til at inspirere andre til at sådan sige, okay, nu bliver jeg også måske lige til at tage dem sammen. Fordi ærligt snak, ikke? Ja. En af de grunde til, at jeg nogle gange sådan der træner, ikke? Ja. Jeg gik Hvad hedder det? Det er sådan noget med, at jeg står og tænker sådan lidt, prøv her, hvis du får to børn, eller et barn, eller andet, og du ikke engang kan altså, holde din egen øh, Du forbereder barn, dig til forstår din, du, sådan øh, lidt, røde. det er sådan lidt, hvad man er sådan slasket en, ikke? Ja. Så der er, nogle gange, så sat er der bare nogle old school ting, som stadig skal blive ved med at være der. Ja, altså sådan ja der. men altså, det, det, og det synes jeg jo også, man netop skal have respekt for, hvis ja. man har det sådan. Ja. Altså mig og min kæreste, vi har da også sådan, vi har jo også vores roller, og dem er vi fundet ind i. Ja. Meget sådan naturligt. Ja, ja. Det er mig, der laver maden. Ja. Hun vasker som regel øh, tøj. Ja, ja, ja. Og det kunne godt lyde sådan lidt... Øh, Men det er godt det, teamwork jo. Det er jo super teamwork. Altså, der, der er ikke noget der. Jeg synes bare, det er ærgerligt, du Der er bare meget det der med, at folk, de blander sig sgu bare lidt for meget i, hvad, hvad der fungerer for andre. Det er jeg enig med dig i. Jeg synes, at vi lidt? har en tendens til at have alt for mange meninger om, hvordan andre gør deres ting, ting. hjemme i deres eget hjem. Ja, ja. Og det synes jeg, vi skal stoppe med. Ja, ja. Altså period. Jeg synes vi skal begynder lige at sige, okay, folk må også stadig, vi lever altså i et frit land, yeah, yeah. vi må vælge, hvordan vi lever vores Precist. liv. Det, det er jeg sådan set rigtig enig Der er jo nogle mødre, ærlig snak, ikke, som bare, det var, jamen jeg kan godt lide at være husmor. Ja, det skal Først, de skal have slå, lov du til det? mener jeg sådan lidt, du ved, jeg kan godt lide det der. Det var, og, og, det var sådan lidt, hvis de oprigtigt de har det sådan, selvfølgelig, hvis de ikke har det sådan, og det var, så umuligt, det er ikke en god ting. Folk skal ud og give den gas og sådan men noget. Der men der er også, og der er mænd, der gerne vil være husfar. Og det er den nye, eller hvad? Nej, ja, det er der. Nej, en, men, det, er jo men men det, det, er og også en, en varm ting, jo, når jeg tænker over det. Ikke? Det, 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 er en varm ting, jo. Ja, men altså, det er jo, hvordan man, det er jo, hvad man har lyst til. Ikke? Mm. Altså, ja, det, det vil jeg sgu ikke. Jeg, igen, faktisk netop, næsten bare hvad jeg snakker om det, er sådan lidt, det be, altså, det behøver jeg ikke, fordi jeg skal ikke blande mig i, hvordan folk gør det. Så længe der ikke er nogen, der blander sig i, hvordan jeg gør, gør det hjemme hos mig. Ja, helt klart. Altså, og hvis jeg, som du siger, ligesom kan være med til at inspirere nogen med mm. det, jeg har lavet ved siden af mit skuespil med mm. at, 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 at bygge den helt lejlighed nærmest forbund, okay. så, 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 det er det jo vildt fedt. Altså, og det, og, det, er altså både mænd og kvinder, der skriver til mig, at de synes, det har været sygt inspirerende at se på. Hvad hedder I det? Men hvad så, hvad laver du så for tiden udover at bygge med en bob og lidt skuespil og far? Og, er der nogle andre ting, som sådan... Og hvordan har du det, PT? Jamen, jeg har det godt. jeg... Jeg går lige nu og <laughs> renoverer mit sommerhus. Så du er så jeg er faktisk bob. stadig bygget med bob. Det er så bare ikke lige så meget på min Instagram. Ja. Øhm, fordi det, jeg skal Hvor er det også, hen? Jamen, det ligger op mellem Tisvilde og Lisleje. Okay, så det, det er der. klart, at blive lånt, at du sidder til en lille... Til en lille havefest. Ja. ja. Nej, bare til en getaway med, med damen. Ja, ja, men det skal vi nok finde ud af. Kan vi få god pris, eller hvad? <laughs> helt klart, helt klart. <laughs> altså, det går jeg og hygger mig med hen, øhm, Og så... Øh, jamen så skal jeg på fredag have et møde med en, en gut, jeg kender, som skal skrive og instruere en, en film, som vi forhåbentlig får fin, finansiering på. Øh, som, som jeg Hvad er din rolle være. i det? Det må jeg altså overhovedet ikke sige. Okay, okay. Men jeg, jeg Fordi kan... jeg har lagt mærke til, at der er flere skuespillere, der begyndte også at være med i omkring hele øh, den anden proces. Ja, altså, øh... så vi ikke kun er at spille skuespiller, men også være med under manus og alle de her forskellige ting. Og, altså, siger, helt... jeg har med, at jeg har i hvert fald taget fat i mig inden at der ligger et færdigmanus, ja, ja. Okay. og inden at den er finansieret. Okay. Det er ikke sådan, at jeg skal gå ind og påvirke. Altså på den, men han har ligesom taget mig med ind i, en tidlig, i et tidligt stadie, hvilket jeg øh, glæder mig til at komme i gang med. Der er faktisk en ting, jeg har skrevet her, som jeg ikke har spurgt dig om. Har ja. penge og sådan noget der, selve branchen, ændrer sig meget? Jeg ved jo, at streaming er kommet, og hvor lige pludselig at der er der mange flere film, der bliver lavet, mange flere ting, der bliver lavet, ja. og meget mere demand meget konkurrence blandt de forskellige streamingtjenester. Alle de her forskellige ting. Mm. TV, biograf, alt det her. Der er jo skidt meget branche branchen. DVD'er er der ikke rigtigt, og alt det her. Ja. Men hvordan er sådan, pengene øh, blevet? Jeg kunne forestille mig, jeg er ikke sikker, ja. men jeg kunne forestille mig, at i de større ting ja. er de blevet større, ja. men i de mellem og mindre ting er det blevet meget mindre ja, pengemæssigt. Det, altså det tror forhold... Jeg tror altså jeg er slet ikke sådan opdateret på, på sådan nogle tal egentlig. Ja. Nej. Men hvad øhm, føler du selv, der, ja, hvad er det der ja, har ændret? Du har jo været der i virkelig lang tid det her game. Ja. Jeg har en idé om. Du sagde om, det der med at din bror fik 8000, da han var 10 år ja, men det eller Ja, det er så. også noget med, alderen, ja, er jo ligesom, klar. Ja. Og inflation og sådan. Ja. Det var jo en formodning. Ja, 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 klar. <laughs> Nej. Ej, men øh, jeg vil sige, jeg, jeg kender overhovedet ikke tal, men men jeg har da en eller anden idé om, der bliver produceret rigtig meget nu og mm. meget, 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 altså mange Man kan gange. Det også forestille mig, at kontrakterne ændrer sig meget. For eksempel, hvor før i tiden, så hvis du har lavet en film, øh, ja. som bare blev med at blive vist og købt og whatever, alt det der. Så er du som skuespiller godt stillet rettighedsmæssigt og sådan noget, men at, Amen, at... det er som jeg, så vidt jeg er informeret, sådan, det samme. Okay. Men, men det er klart, at når der bliver lavet meget mere content, ja. så bliver pengene mindre. Altså ja, de, de, der bliver jo lavet flere øh, ting, som ikke har så høje budgetter som ja. de måske havde før. Og det virker i tiden. også lidt som om. Jeg ved ikke om det altid har været så Det virker også lidt som om, at de bare er ude at finde de her nye talenter, som er billigere. Det det er noget, jeg har lagt mærke til. Som at Nå, jeg ville have blevet irriteret over, måske som skuespiller. Det var, som, det var... Nej, fordi vi skal jo alle sammen have lov at starte et sted. Det er ja. det, der også er med det. Så hvis ikke der var nogen, der havde sat sig på mig dengang, altså, jo, så, men så havde men jeg... Det er mere det der med, at jeg får nogle gange en følelse af... Jeg ved ikke, om det er bare mig, men jeg får nogle gange en følelse af, sådan lidt, at de her mennesker, der er og de her film, de sådan lidt... Du, vi har det her budget, vi vil hellere bruge det på det her, så hvis vi skal have ham her, så du, oh, lad os jo, men, bare, bruge at finde det, ham her, som måske laver det lige så godt til den pris, og så bliver produktionerne <laughs> ja. og filmene desværre dårligere i de fleste tilfælde. Ikke altid. Ja. Nej, nej. Men... Det, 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 ved jeg Altså, jeg vil sige, det er jo, altså, du er altid styret af dit budget, og hvis, ja. hvis, du, skal, hvis du har et budget på en million, ja. og, og du gerne vil have en skuespiller, der koster en halv, så ja. kan det jo bare ikke lade altså sig gøre. Nej, nej. Det er jo sådan, det er så bliver du jo nødt til at, at arbejde ud for dit budget. Yeah. Men jeg vil så også sige, at altså, der er jo så mange, der kommer frem og er så pisse fede, som ikke har 100. kostet en skid, fordi at de måske yeah, ikke har et navn. Men, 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 men altså, så jeg, det, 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 er slet ikke sådan noget. Det er virkelig slet ikke det, jeg bekymrer mig om yeah. overhovedet. Jeg bekymrer mig måske lidt mere om... Hvad med at, til at, jamen, lave det, er ting? Det, altså, det er mere der, den ligger for mig, ja. fordi jeg, jeg godt kan se, at at budgettet generelt bliver lidt, lidt mindre, fordi der skal laves mere, mm. og i mindre penge betyder mindre tid, mm -mm. betyder muligvis i nogle tilfælde dårligere kvalitet. Yeah. Ikke altid. Det kommer an på, hvad det er, du laver. Du kan også lave de vildeste ting, som ikke har kostet en skid. Øhm, men det er klart, vi skal også alle sammen betale vores regninger, og, og, og du ved, der, der er jo projekter, man laver, som ikke, man ikke gør for pengene i hvert yeah. fald fordi, men fordi det er et fedt projekt og en fed rolle. Og så er der andre projekter, hvor man ligesom siger, okay, men det er det her, jeg, mm. det her, jeg også tjener til min husleje. Ja. For far for at for gammeldags og sådan noget, lyde gammel, så er det sådan, at man har altid den her klassisk at musik var altid bedre dengang, film var altid bedre dengang. Og sådan noget. men ja. måske kan der være noget omkring det, fordi at dengang, der fik man bare mere tid. Øh, og mere, ja, mere tid ja, til jeg at lave synes, at, ting. Jeg, sådan jeg det, synes, jeg, synes ikke, at, at, kvaliteten generelt... Altså, der, der vil der være projekter, hvor det hvor det måske påvirker kvaliteten, mm. men, men jeg synes der generelt, der bliver lavet sindssygt mange fede ting. Ja. Altså det er bare min holdning. Ja, ja, ja. Jeg synes, der kommer de vildeste serier ud. Altså den her øh, Fredløs, som DR3 var mm. den er på røven over den. Mm. Jeg kender ikke budgetter, men jeg tror ikke, den har kostet en formue. Altså det er noget af det bedste, jeg har set i lang tid. Og, øh, ja, der var nogle virkelig, virkelig dygtige folk på. Øh, så jeg synes, og jeg synes, det er et godt eksempel af... Julia og Jesper, øh, som har yeah, lavet øh, drive, yeah. 29 og 30, 31, yeah, yeah, yeah. jeg synes de har formået at, at skabe noget virkelig fed satire, jeg ved ikke, jeg ikke hvad man skal kalde, det, men jeg synes, noget mm. god, øh, en sindssygt god en sindssygt god serie. Yeah. Og jeg tror heller ikke, de har haft et kæmpe budget til at starte med. Altså det, det jeg synes det skaber, altså fordi der er platforme til ja. så meget content, ja. så, så, så det nærer ligesom kreativitet. Jeg tror måske, det er mig selv i min egen ting. Jeg prøver at, at, at spørge dig om et eller andet, som jeg måske selv er lidt mere irriteret over. Det her med, at jeg føler bare nogle gange, at når man får ting ind, mm. så forventer de det her til det her budget og ja. den her tid. Ja. Sådan lidt, i hvilken verden ja. Ja. er det realistisk? Ja. Altså i hvilken verden? Ja. Og det, det, det kan jeg mærke irriterer mig nogle gange. at en ting er budgettet, er, hvad der er med mere tidsframe for at ja. lave ting, ja. øh, kan jeg tage mig lidt. Helt klart. Ja. Nå, så, øh, så hvad er fremtidsplanerne? Jamen, det er jo så lige nu at, at forhåbentlig skulle lave den film der. Ja. Øh, så må vi se. Øh, der er mange, der spørger mig, om jeg skal lave mere alfa. Det har jeg stadig ikke fået at vide, om jeg skal. Okay. Så, øh, det vil jeg. Gerne. Det vil du gerne. <laughs> ja, det vil jeg virkelig gerne. Det var fantastisk at lave. Men, øh, men det er ved at være længe siden, at den ligesom kørte. Øh, og så, jamen, så skal jeg bare... Øh, jeg glæder mig sygt meget til at få mit sommerhus færdigt. Ja. Så jeg forhåbentlig til sommer kan ligge derop og bare kigge op i træerne og, og slappe af. Og hvad vil de... kørt hårdt på. Ja, jeg har fået en invitation. Jeg inviterer mig selv. Ja, men du kommer bare. Fordi vi er gode til at feste, jo. Ja, men det er det. Jeg skal og, lige og, og, lige og så, så, kommer du en af de dage, hvor at, at min søn ikke er der måske, så vi ja. kan drikke os uh, fuld. Ja, 100%. Lad os gøre det. så laver vi et bål. Jeg elsker at lave bål. 100 procent. Ja. Jeg er klar på den der bål. Fedt. Altså, jeg er jo klar på alt, der er sådan natur og, <laughs> dyr og sådan, min, min, familie har fået man til et landsby, landsbyen, ikke? Ja. Der har brugt det alle sommerne. Fedt. Og jeg lover for, at vi havde alle slags dyr. Vi havde 40 forår, og vi havde hyrdehunde, køer, for gris, hest, <laughs> øh, alt. Altså, prøv at forestille dig at være 13 år, hopper op på en hest uden sadel, tager den i håret, redde et eller andet sted hen, hoppe af. Din hyrtehund står her, så om aftenen, så står du med 40 for op i bjergene, går du lige rundt med sådan en stav, du ved. Altså, det er sådan nogle ting, jeg har oplevet, der er var den der alder, ikke? Det lyder Og magisk. Det er meget magisk, ikke? Ja. Og det er sådan lidt, når jeg så endelig kommer steder, hvor jeg har været i Uganda, for eksempel, ja. 20 dage, så ser jeg alle nogle af de her lignende ting, så bliver jeg sådan lidt taget tilbage til, okay, jeg savner lidt den der old school ting, ikke? Ja. Jamen øh, ja, men altså, det kom, du kommer op i et sommerhus, så, vi, så, så har jeg sørget for nogle får og øh, nogle køer og noget. det <laughs> er det perfekt. Det, er det, vi skal bruge. Ja. Lige på faldrebet, ja. godt råd til, til, til nye skuespillere, eller folk, der drømmer om det. Eller, hvad vil det være for dig? Hvad, hvad, hvis, sådan, en ting er den kalkulerede del af det. Ja. Hvor man, kom, man sådan, og det her, det, det, er sådan en, gør det her, det her, det her, måske, det er en god retning. Ja. Og så er der den her mere feeling-agtige ting. Fordi det er to forskellige ting. Øh, ja igen, jeg har jo ikke selv stået der, fordi Nej. det, det skete på en anden måde for mig. Øhm, jeg plejer at sige, at, at jeg vil råde folk til at gøre hvad man, nu kan man sig, hvor gammel er man og sådan noget, Men ja. står man som et ung menneske og, og synes, at man gerne vil den retning jamen så så, må, så, så, tror jeg, det er en god idé at prøve at undersøge, hvad, hvad er, hvad der er af, af højskoler osv. Der er rigtig mange, der går på skuespillerskolen, som har gået på, på forskellige teater og højskoler. Okay. Ja. Øh, og dem findes der masser af, så hvis jeg er informeret. Mm. Øh, og har selv været ude på nogle af dem og, og snakke osv. Hvad med sådan noget helt lavpraktisk, som at du vil melde sig ind i nogle forskellige castingbyråer, eller hvad hedder agenter? Og, hvad hedder, jeg, sådan noget? Jeg ved det ikke. Jeg, ved, jeg har jo ikke prøvet det. Nej. Så jeg ved det jo ikke. Altså, jeg, jeg, jo, jeg tror da, at man... Jeg tænker, at, at at det ikke er en dårlig idé at prøve at skrive til de der kaster og jeg hej, jeg, men jeg, jeg ved det. Eller være hos et bureau. Du var bare lige komme over og lige få taget ja. nogle billeder, og lige få sin din alder ind og det der. Du ved det ikke, du er bare ja, alt for varm. Nå, men jeg, <laughs> det, det, skal ikke lyde sådan, jeg aner det sådan set ikke. Jeg aner ikke, hvad, der, hvad, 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 det er, man skal gøre. Øh, men jo, øh, Træn. men du får jo ikke en masse roller af at få et billede ind i et bureau. Jeg tror, du får nej. en masse roller af at dygtiggøre dig som skuespiller. Ja. Jeg tror også, man skal passe på ikke at, at, at glemme, Apropos rejsen, mm. øh, der kan være en tendens til, at man gerne vil nå op, når op på toppen ja. øh, af det der bjerg, men man glemmer lidt, at der er faktisk er en vej deroppe, ja. og det skal ikke lyde sådan gammelfaragtigt, men det første skridt, du skal tage, hvis du gerne vil være skuespiller, det er jo at begynde at, at lave noget det. skuespil, ja, ja, ja. det er jo ikke at sidde og få taget nogle billeder til en eller anden ja. casting hjemmeside, fordi det bliver du ikke skuespiller i, så hvis du gerne vil være skuespiller, så gå ind og skrive ud af, at at, hvor du kan, hvor du, hvordan der nogen der kan lære dig det. Mm. Øh, og det, er, det kan man på alle mulige højskoler og så videre, og så kan du søge ind på skuespillerskolen. Mm. Du kan selvfølgelig også prøve at gå den, øh, gå den anden vej og bare ligesom ringe til en kaster, men jeg ved ikke, om du får en rolle af at ringe og sige, jeg vil gerne være skuespiller. Mm. Du skal jo også ligesom lave noget skuespil. Ja, klart. 100%. Ja. Fedt. Tak for samtalen, og tak. og tak for at invitere mig ind her på øh, McLeod'en. Yes. Æh, det er da helt klart et sted, som jeg kommer til at komme ned og, og, og drikke en lille en, fordi at... Øh, ja, hende jeg ser bor jo måske 200 meter væk, så jeg har næsten... Perfekt. Jeg har rigtig tit. Ja, Æh, altså, så ved du, hvor du kan crashe. Ja, præcis. Altid. <laughs> og, og tak for at dele din, din historie og virkelig Sådan. være ærlig og lige komme lidt på nogle, på nogle lidt, lidt dybere emner, som godt kan være lidt sårbare øh, og... Øhm. Glem mig bare til at se flere af de ting, du laver, og bare lige pludselig mødes derude. Og jeg håber, at alle dem, der har, der har lyttet med, øh, har lært dig bedre at kende, men også bare, det kan også være, at de har lyttet til det, og ikke kendt dig så godt, og ja. man ved jo aldrig. Øh, og jeg håber, at folk har haft en god øh, tid. Yes. Tak fordi jeg var kommet. Selvfølgelig.